Goddag, goddag YouTube, og velkommen til. I dag tager vi en tur til Aarhus igen. I dag tager vi til Aarhus, fordi vi har noget Galaxy Nova, der kommer til at skal have en samling, hvor vi skal være mange mennesker sammen på en gang. Og det bliver spændende, det bliver sjovt, det bliver sikkert højst sandsynligt også underholdende. Lad os se, hvad der i det hele taget sker. Der er noget meetup, der er noget Galaxy Nova, tror jeg også. Det får vi at se. Okay. Hey YouTube, vi er lige ankommet på parkeringspladsen nede foran Gellerup. Politiet var så flinke at assistere oven i købet og fortælle, at der ikke er noget, der hedder nummer 17. Det er også rart nok, når det er et helt andet nummer, man søger på Gudruns vej. Så det er lidt fjolle. Vi er fremme, vi er på vej op, så det gør vi lige. Så må vi se, hvad der sker oppe i lokalerne. Moin. Moin. Hvorfor det? Ses jo lige om lidt. Sådan, jeg er lige landet op på 7. etage, elevatoren strækker. Fedt, det vidste jeg ikke engang. Jeg tænkte, jeg tager sgu lige den sunde udgave med at sove op ad trapperne. Undskyld, jeg er sørme langt op på 7. etage med fodtøj. Men det betyder nok bare et eller andet sted, at man har behov for det. Kom i træning. Ja, måske. Vi er heroppe. Mødet skal til at starte. Der er ikke rigtig kommet nogen. Det er typisk. Nej, jo, undskyld. Gideon er her. Gideon er her. The goat is here. He's right over there somewhere. Eller, han kan jo også godt få den på dansk. Han er jo ikke blevet briter bare på grund af det. Det er gode. Excuse me. Velkommen til. Vi tager en kigger på, hvad der sker heroppe. Og hvis der bliver noget ekstremt ud over det sædvanlige, så vlogger vi. Tyrer vi lige ind over video, du ved. Kanoners, se senere. Pæn goddag, Brian her. Jeg sidder lige ved frisøren, og det er gået rigtig skidt, kan I godt se. Puff, og væk var håret. De er taget lidt for meget, så lad være med at komme op til Svante Brinks frisørsalon. Og ellers så er der plads til lys idé også. Det er der også plads til. Yeah! Så jeg kan få gode idéer af og til. Men nu må vi se, om det kommer til at hende. Følg med, og se, hvad der sker. Jeg kunne lige tage knæ med iso på, hvor det går. Godt, så tager vi jo knæ. Så får jeg heller ikke med. Nej, så gør jeg sådan set ikke, men det ville have været koldt. Det er typisk mig, det er, og det er hen før det der, at du har en situation, der går hen og bliver rigtig, rigtig grim. For eksempel så var jeg ved at sætte noget op derhjemme. Hvad sker der så? Jo, så sker der lige det, at stigen brækker sammen under mig. Er kameraet for en gang skyld slukket? Ja! Yeah! Det kan da ikke blive mere irritabelt, vel? Det kunne da være et mega skæg, der har haft det lige. Men nej, sådan skulle det ikke være. Den første øvelse her, den går ud på, at I skal være gode til at lytte til mig. Så I starter med at få to simple instruktioner. Den første instruktion er gå, og når jeg siger gå, så skal I gå. Den anden instruktion er stop, og når jeg siger stop, så skal I stoppe. Så vi prøver at teste det her, simpelthen det fungerer. Gå. Stop. Og I må så gerne gå sådan lidt rundt i cirkler og sådan lidt, så det ikke bare går ind i mig. Så gå. Og stop. Og gå. Vi tager lige gå. Gå. Alle fast folk. Stop. Gå. Stop. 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 Gå. Jeg vil sige, at når jeg siger gå, så skal I stoppe. Og når jeg siger stop, skal I gå. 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 Han bevæger sig. Stå stille. Gå. Stop. Du er træls, man. No! Stop! Jeg kan tydeligvis ikke finde ud af den her øvelse. Jeg beklager mange gange. Altså, det er simpelthen, bare, det er simpelthen så træls et eller andet sted. Så jeg tror bare, jeg går hen og sætter mig på den sten. Lige derovre. Stop! Der var en masse andre, der heller ikke kunne finde ud af øvelsen. Så det er jeg er ikke alene om det. Super! Nova! Nu er det bare printet den. Tak for det. Jeg magter den her opgave, den er fandme fanget. Men det er noget med teambuilding, det skulle være helt vildt godt og sundt. Det skulle være helt vildt godt, men jeg forstår ikke. Stop, så skal vi gå. Og gå, så skal vi stoppe. Navn, Bastian, Brian, Jens, Knud, en eller anden. Og så skal vi åbenbart hoppe også. Det er jo imponerende et eller andet sted, ja. Kan du ikke sige gå på den tidspunkt? Åh, oh god. Det vil sige, når jeg siger hop, så siger man sit navn. Når jeg siger navn, så hopper man. Vi tester en gang. Navn. Hop. Svante.
Stop. Oh, det er helt åndssvagt, det her. Men teambuilding, det skulle være godt. Det er teambuilding. Det er teambuilding, det er ikke modstander. Det handler om at blive så hurtigt. Det er stoppet i hold, Svante. Nej, det er vi to grupper. Vi som to, prøv at forestille dig, det er to ben til et bord, for eksempel. Eller to ben til en bro. To ben til et menneske. Jeg tror ikke to ben på et bord, det går så godt. Jo, nej, okay, det bliver lidt mærkeligt. Der skulle nok et tre ben på, men man går en bro, for eksempel. Den bro der, så går jeg, og så er det også det er bare mega smart. Så man skal, vi skal bære tingene sammen, ikke også? Er opgaven forstået? Yeah! Okay, så det er teambuilding. Nu er vi bare nede for at købe noget snask af en eller anden art, så vi skal bruge til et møde, en streaming. Og der kommer til at ske nogle forskellige ting og sager, hvor vi skal udsættes for ting. Og så glæder vi os meget til at se, hvor fint det kan lige til alt jeg kan bruge dem. Det er lige lavet en masse hoppet ting. Til sidst det her, det var sådan en whisky mix, og jeg kan ikke engang udtale ordene. Det er bare lige smidt det her indslag ind, for at vi ligesom har en idé om, hvorfor vi lige så står nede i en forretning. Sådan, vi er færdige med teambuilding. Vi har været nede i Føtex, og jeg har fået lidt i skruten, så det er rigtig, rigtig dejligt for mig. Nu er vi oppe i værelset, oppe i Svendes i... Værelse. Svendes bolig, undskyld mine ord. Den remaker vi lige. Svendes bolig, og vi er ved at snakke lidt om livestream, hvad der skal ske på den, og hvordan vi bærer det hele andet. Så livestream er åbenbart noget, der kommer lige om snart. Vent og se. Supernova fundraiser livestream. I dag, der skal vi lave nogle forskellige shorts. Jamen, jeg starter streamen nu her. Jeg trykker på live. Og så skal vi lige køre ind, stinger. Så nu skulle vi gerne være live. Hej og velkommen til, folkens. Det her er vores Supernova fundraiser livestream. I dag der skal vi lave nogle forskellige sjove ting. Vi har i dag holdt generalforsamling for Galaxy. Og så tænkte vi, så kan vi også holde sådan en rigtig hyggelig lille livestream, hvor vi laver en lille fundraiser for Supernova. Alle donations er velkomne, store som små. Vi kommer til at udlove nogle billetter, nogle drikkekort. Sæt jer tilbage og hygge med på den her stream. Og så har Svante vel et lille program, vi skal følge i dag. Det har jeg. Jeg sidder lige heromme bag ved streamen og får det hele til at fungere. Og forsøger lige nu at finde en chat frem, så vi kan se, hvad folk skriver. Det tænker jeg nemlig kunne være ret smart. Nej, prøv at se nu her. Det er det smarte ved at have en iPad, man kan have ved siden af. Hvor er du smart, Svante? Nej, det er bare... Jo, prøv at se. Nu skal jeg så også lige have den apparat her, så jeg kan bare melde mig ind midt i det hele. Ja, jeg tænker, vi skal have den lidt længere tilbage. Vi skal kun se, at alle mand er her, og lige nu kan man ikke se Mads. Sådan der, nu kan man se alle. Tak. Ulrik. Vi starter lige med at sige hej til Anton, som kigger med. Hej Anton. Det her er lige nu det totale kaos. Jeg tænker, vi skal præsentere, hvem der er her. Jeg starter totalt selvisk med mig selv, formand for Galaxy, Svante Brink. Ved min højre side har jeg næstformand, Sebastian Sørensen. Hej. Til venstre sidder LVM. Hej hej. Ved siden af LVM har vi Skeptiked. Goddag. Lige bag mig har vi Niels Bakke. Jamen, hej hej. Og så har vi over i hjørnet, der sidder og har snuppet den gode stol derinde, hvor meningen skulle være formandens stol. Det er Danish Brumbas. Moin. Det vi kører her er en lille fundraiser stream, og jeg kan allerede konstatere, at vi mangler to rimelig vigtige punkter i forhold til det her fundraiser stream. Vi mangler at skrive nummeret, man kan donere på til MobilePay. Skal jeg gøre det? Og vi mangler at smække et link til, hvor du kan donere via PayPal. Jeg fyrer det på. Super. Mads laver noget reklame. Så kommer der indslag med. Det der indhold er sponsoreret af... Ingen. Det der så er det fantastiske, at jeg egentlig har lagt en plan, og så totalt glemt, når man starter. Jo. Ja, og jeg tænker, at vi starter med lige at forklare, hvad Supernova egentlig er. Hvad er det? Jamen, hvad er det? Undrer jeg over? Har I styr på, hvad det er? Du undrer dig længe. Nå, men super. For Brians skyld, så forklarer vi. Og for Jimmys skyld også. Ja, tak. For at forstå det, så tænker jeg, at vi skal starte ved begyndelsen. Jeg kan sagtens snakke længere tid nu. Det hele det startede egentlig tilbage, da der var et partnerselskab, der hed Nordic Open, som var for mindre danske YouTubere.
Der fik Thomas Carlsen den gode idé, et awardshow for dem, der var medlemmer af Nordic Open. Og på den måde så det, der på det tidspunkt hed Nordic Award dagens lys. Det var et lille show, som første gang blev afholdt i Farum, og anden gang blev afholdt i Svendborg. Der skete så det i mellemtiden, at YouTube de valgte at ændre deres partnerprogram. I forlængelse af, at YouTube ændrede deres partnerprogram, så lukkede Nordic Open også som partnerselskab. Det var så alt sammen imens, at hele det her Galaxy-projekt, kan vi lige få lidt Galaxy-hype? Sådan der. Det startede op, og derfor så overtog Galaxy med hele den her Nordic Award-idé, lavede så awardshowet Supernovas i stedet for, som blev afholdt eller første gang sidste år på Svendborg Ungdomsskole i et show, hvor vi kan sige, der er plads til forbedringer. Det er simpelthen det, vi gør igen i år. Det bliver den 1. juni Ungdomshuset i Odense, som er sådan en spytklat fra band. Okay, det er en ret lang spytklat. Hvordan var det? Det var som man fandt ud af, at hvis ejendomsmæglere faktisk levede op til de der ting, de skrev, at så havde vi nogle fantastiske olympiske atleter. Sådan noget med, at hvis noget det var et stenkast fra vandet, det ville så egentlig svare sig til en verdensrekord på sådan flere hundrede meter i kuglestød. Så på den måde så tænker jeg, at en spytklat fra banegården. Billetsalget er live lige nu. Vi skal nok få opdateret med et link nede i beskrivelsen. Jeg tænker også, at vi skal have gang i lidt sjove ting, og det første ting, der egentlig lidt var planlagt, var en lille try not to laugh udfordring. Så jeg ville gerne have, hvis jeg kan få LVM, han sidder der allerede, kan vi få Niels, vil du tage plads på den anden stol der? Det går ud på, man må ikke grine, så det vil sige, at man fortæller skiftevis en vittighed. Når en griner, så skifter man ud med et nyt medlem. Når alle medlemmer har været igennem, så har vi en, ja, så kan man så selv definere, om det er en vinder, fordi man ikke har grinet, eller det er en taber, fordi man ikke har noget humor i livet. Så jeg giver mikrofonen her til LVM. Sten, saks, papir. En lidt voldsom din mor joke. Din mor er så fed. Jeg printede et billede af hende, og billedet er stadig i gang med at printe, og det er et år siden. okay. Nej, hallo. Der var et grin. Wow. Der var et grin. Vi skal bytte ud, eller hvem kan grine? Den var virkelig tynd. Det var ikke engang. Griner man. Hallo, guys derude og ser med. Det var ikke engang et grin, det der. No mercy. Din mor er så fed, at hendes blodtype er Nutella. Bang, bang. Daisy. They see me rolling, they hating. Seriøst? Jeg var da mærke. Jeg sad bare og tænkte, jeg er da mærke. Jeg bliver virkelig nødt til at slå dig. Hårdt med en vognstang. Ikke slå mig, det går godt. Jeg har allerede set. Dav. Din mor, hun er så fed, at når du trykker hende i hånden, så smutter skoen af. Fandt ikke sådan fedt at høre. Nej, vel? Jeg vil faktisk også være ret nederen over det, så... Hun kan også være så tyk, at man skal pakke hende i seng om aftenen med en gaffel. Din mor, ikke? Mm-hmm. Hun er så fed, at hun bruger storebaldsbroen som tørstativ. Ja, jamen din mor, hun er desværre lidt større end det. Nå. Og ved du, hvor stor hun er? Nej. Hun bruger ækvator som livrem. Hold da kæft. Ja, det er stort. Og ret stort. Ja, det er lidt volds. Men din mor, ikke også? Mm-hmm. Hun er så fed, ja, at hun køber tamponer i Tæppeland. Det er alligevel, det synes jeg er grov. Mm. Men altså, der skal også noget. Der skal noget sugeevne til. Det må jeg give dig. Ja. Men jeg kan det stadigvæk ikke. Og jeg er faktisk ved at være tør for jokes. Det var sådan mor, skoen af og så gaffeltro. Så. Mm. Du kan godt pakke hende i sengen med en kran, men det ved jeg ikke, om det gør en stor forskel. Nej. Hvad har vi af jokes? Der var engang en abe. Nej. Det er med en sang, ikke? Jo. Ja. Are we there yet? Min egen jokes mormer virkelig meget. Det gør jeg ikke. Svante the man is coming up. Er du bange? Der er en tabret der. Så nu. Der er ekko, og der Der skal lige poleres. Okay. Banke på. Hvem der? Viggo. Viggo bliver kærester, men det kan tage tid, den slags. I did not. Jeg grinte overhovedet ikke. Han har allerede fyret den af sådan 3 gange før. Jamen det er fordi resten er på engelsk. Din mor, ikke også? Hun er så fed. Hun er en dejlig dame. At når hun ligger sig på stranden, kommer valerne op til bredden og synger We are family. Knock knock. Who's there? Boo. Boo hoo. Oh, don't cry. Hvad rimer på Svante? Slap plante. Jeg plejer at sige, du får en 50, hvis du kan komme med en ny Svante-joke. Knock knock. Doktor. Der var et grin. Jeg grinte igen. Ja. Så du hører mig til at sige huu. Exactly. Svante. Altså, vi plante, bande, vante. Altså, du kommer bare med dem. Tante kan vi også smække ind i mixet. Nej,
Der er noget, der hedder kvante, det ved jeg. Ja, kvantefysik. Jeg overvejede at studere det, fordi jeg tænkte, kvantesvante, det kunne være en fed bog. Hvad sagde den ene blæksprut til den anden blæksprut? Det ved jeg ikke. Skal vi gå hånd, i hånd, i hånd, i hånd, i hånd, i hånd, i hånd? Hvad kalder man en kvinde, der løber lidt for hurtigt på et løbebånd? Det ved jeg ikke. En dramatisk exit. Okay, jeg har været maler, men jeg har ikke nogen effekt af det. Det er altså ikke fordi jeg har haft dårlig hukommelse eller noget. Jeg har været maler, men det er ikke fordi jeg har oplevet nogen effekt af det. Det er ikke fordi jeg har haft jeg har været maler. Yeah. Jo, okay. Skal vi tage den platteste af de platte? Ja, kom. Ved du hvorfor det er, at der er vand rundt om Sjælland? Nej. Pigtråd vil være for dyrt. Hvad er det eneste ord på fynsk, der kun har et bogstav? T. Nej. En G. Skeptiket, han sidder derovre og tænker, hvorfor? Hvorfor? Sidder vi og mobber, der er skeptiket? Jamen altså, så... Okay, du er sådan en fynbo, så du ved godt, hvorfor er Jette den klogeste kvinde? Det er Jette, Jette! Det er Leifi, du. Leifi. Leifi. Skal han runde med brunner? Og så tager vi, ned ad Ankerbøjebanen, når den engang bliver færdig om 50 år. Ressourcepligtige mennesker. Folk spørger mig tit, er der nogen fordele ved at hedde Svante? Og ja, det er der. Jeg kender Spice Girls, eller som de i virkeligheden hedder, Chili, Mynte og Timian, og får mig slet ikke startet om Gurkemeje! Ellers, okay, giv mig lige min iPad. Nu bliver jeg... Nej, nu finder jeg noget af det, som... Altså, det her, det er materiel, der er skrevet ned. Okay, jeg har en god en. Hvad kalder man en siamesisk tvilling, der cykler på en cykel? Det ved jeg ikke. Kombo. Okay, jeg tænker vi går old school. Vi er jo begge to YouTubere. Man får nogle ret dumme kommentarer. Jeg blev forleden kaldt retarderet, og så var det, at jeg sådan tænkte, det synes jeg ikke, ved at slå op. Er det sådan noget med, at du har lavere kognitiv udvikling sådan noget? Så kan man tænke om, jeg har en HF-eksamen. Det kunne lige være, han havde ret. Du gerne vil komme en donation. Det er Thomas, der... Hvem er den kom på? Min bedre halvdel. Wow. Tusind tak til din bedre halvdel. Ja, det siger jeg også. Tak, Annika. Tusind tak til Annika. Niels Bagge. Ja. Stein fra bakkerne af, hva'? Tja. Har du ikke noget? Nej. Slet ikke sådan nogle skolejokes. Det er ikke sådan nogle jokes, I lavede i folkeskolen. Alle børnene gik ud af den brændende skole, undtagen Alexander, for han blev voldtaget af en salamander. Hvis man virkelig skal voldsom over for mig selv, alle løb ud af den brændende skole, undtagen Mads, for han blev siddende på sin plads. Nå, jeg tænker, at de skal skynde sig at smutte. Hej, hej stream. Hej. Jeg joiner jer lige nu. Det er loven. Vi siger tak, fordi I var her, men jeg tænker, at vi skal have styr på, en eller anden chat. Så Jimmy, du får lige en mikrofon og underholde, mens jeg lige finder en chat. Hej. Hvad skal vi så finde på? Nej. Jeg prøvede bare at være venlig og se mig over siden af dig, og så... Nå, nå. Og det her, det vil være slutningen på første time. De der kære drenge herovre, de går sig en tur, fordi de skal med bussen, toget hjemover. Den ene kommer fra Sjælland, og den anden kommer fra Fyn. Og det er en fynbo, så der skal flages ud, der kommer en jetjager, fordi der er en dermed tilhørende sjællander, der fortsætter direkte til Sjælland. Men han skal helt til København, tror jeg nok, der. Og det glæder de så meget til. Vi har faktisk Geden herovre, han er faktisk også G. Nå, okay. Det er der, det foregår. Fedt nok, det er fedt, når man sidder og kigger op i det kamera der, så er det faktisk der, hvor det foregår. Det beklager jeg selvfølgelig mange gange. Vi har en herovre med chips i munden, han vil gerne sige noget. Du burde jo faktisk lige spise den til, inden du går. Ja, Svante. Hvad kunne være sjovt at lave? Ja da. Er der liv i den her også? Pænt goddag. Vi vil egentlig gerne have lov at sige en masse ting omkring det her livestream-ting, omkring det her donering, omkring det her Galaxy, omkring det her, har vi noget www.supernova-awardshow.dk. Gå ind og klik, gå for delen ind og gør nogle af de der med at lige markere, og så fortælle, hvem I godt synes, der skulle nomineres til det pjatbær. Ja. Ej, det er faktisk ret fascinerende glas, han har til at stå herovre. Det er ikke for at reklamere, men jeg tror, folk kan genkende det, når de ser det. For det så er vi tilbage til det der med livestream, vi er tilbage til det der med, at vi gerne vil snakke lidt om, hvad det er, at Supernova egentlig var. Fik vi nogensinde sagt det hele vejen igennem, Svante, til alt og alt. Så der kan du lige hoppe ind og på et eller andet tidspunkt trykke helt fra start af, tænker. Kan man ikke det på sådan en livestream? Jeg ved faktisk ikke, jeg har aldrig livestream før. Jeg ser det hele forfra, bagfra og fra siden. Jeg har så en anden idé om, at man eventuelt skulle også tage og gå ind og så lige smide nogle penge på nogle af de her donationer, vi godt kunne tænke os. Ja. Har du 100 kroner, så smid dem. Hvad får du for dem? Du kan få 2 billetter, ved at vi dermed trækker lod blandt alle dem, der har doneret de kære 100 kroner. Så jo flere 100 kroner, der bliver doneret, jo flere større chance er der for at lade være med at donere flere.
Ja. Jeg har en ting, jeg synes, der var meget skægt. Peter McKinnon, jeg beklager mig, at jeg nævner en helt anden person her. Men det han det egentlig gjorde, det var, at han engang gik ind og så sagde, du kan godt dislike min video. Bare husk at klikke to gange. Ja. Den synes jeg faktisk var meget skægt. Men husk at klikke to gange. Ja, så det gør I ikke her. Enten så dobbeltklikker I, eller også så mest bare like. Like skidtet. Doner. Fordelen doner. Der er mobile box. Mobile pay. Mobile pay box box. Mobile. Hvordan er deres vand? Tal til mig. Rigtig, rigtig gode værende reklame for det der, eller reklame for det, der kommer i. Jo, jeg tænker, jeg lige vil gentage. Hvis ikke man kan læse det, så står der ellers, at nummeret til MobilePay Box er box 27581. Det står simpelthen lige her et eller andet sted. Over der. Gedet flytter lige. Du er inde midt i mit skilt. Gedet flytter. Sådan der, ja. Jeg tænker egentlig lige, hopper på Discord, giver Thomas ordet for lige at høre, hvordan det går med Thomas. Med diverse donationer nu her, når vi har været i gang i en lille time. Vi ringer op. Vi så Thomas, out. Du må gerne hoppe på Discorden, så vi lige kan få en opdatering. We are calling you out. Check in, please. Så vi venter på Thomas, venter på Thomas. Ej, hvor fed musik du laver der. Der skal du... Og der kom Thomas. Så Thomas, kan vi få en opdatering? Ja, det kan vi godt. Vi har fået samlet hele 100 kroner sammen. Nej, hvor er det dejligt. 100 kroner. Og jeg kan så godt komme med en opdatering på, hvor mange penge I så har på boksen. Og der har vi hele 620 kroner. 620 kroner? Ja. Ja. Wow. Tusind ja. Tak til jer, der sidder herude. Yeah. Tak til de bros, altså. Be bros. Altså, jeg vil bare sige til jer, det er så fedt at se mennesker derude donere og støtte det her, den her fundraising til Supernova. Kan vi ikke lige få en Supernova? Har givet noget at sige. Ah. Niels er med på telefonen. Fantastisk. Hvad har Niels at sige? Hvad har du at sige? Hvad har du at sige, Niels? Jeg vil sige, jeg tænker lige, vi siger lige tak til Thomas for den her gang, for lige at få en opdatering. Vi vender tilbage ved dig om en time, når det så er, at vi skal sige farvel til næste mand. Yes. Super. Tak for nu. Selv tak. The goat. Altså, jeg vil sige, begyndte vi ikke egentlig efterhånden ved at have fanget meningen med hele det der Spyfall-spil? Skal vi ikke lige prøve? Jeg ved godt, vi kun er fire. Jeg ved godt, at det er måske lidt nemmere at gennemskue, men skal vi ikke lige give en chance mere? Nu når vi egentlig lige ved at have fanget tingene. Nu har vi også to mikrofoner, så vi deles lidt. Ja. Og så prøver vi lige at se, om vi ikke sådan egentlig lige kan fange rytmen. Vi går lige ind på spyfall.dk. Nej. Men hvad I skal gøre, det er at gå ind på supernova.dk. Supernova-award.dk. Man kunne tilføje det der, man kan bare gå ind på supernova.dk. Og så gå ind og så finde vores live. Men så tror jeg ikke du, hvis så, du kommer ikke direkte ind. Supernova, der er ikke, der findes ikke nogen hjemmeside der desværre findes. Desværre, så har det ikke været muligt at skaffe hverken supernova.dk eller galaxy.dk lige ud. Vi har arbejdet knoklet hårdt for det. Det viste sig at være at dansk firmaidræt af alle folk ejer domænet Supernova, og det var lidt for dyrt at købe det af dem. What? Så jeg tænker vi skal lige have Mads muligheden for indhent. Du er lige i gang med at reklamere. Vi skulle gerne kunne se en chat her. Sådan der. Jeg tror jeg godt, du bare kunne sige joinspil. Skulle gerne virke. Jeg skulle til at sige, har vi stadigvæk problemer med lyden? Fordi så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan lave lidt magi. Eller kan man høre, når jeg snakker ind i den her mikrofon? Det her lydsetup kommer til at plage os for evigt. Altså, man kan sige, at du er slet ikke med i billedet. Det er jeg er slet ikke med i billedet. Nej, men det er fordi, jeg skulle til at sige, kan I ikke lige rykke en lille smule sammen? Der er sådan et rimelig stort hul mellem jer derovre. Brian, han har væk. Eller så tror jeg måske, Brian, kan vi, hvis du flytter de der kameraer derom. Mit kamera? Er mit kamera virkelig så slemt? Det lyder okay. Kom så, sådan der, ja, fint, du smider nogle links der, Thomas. Du måske gøre det lidt nemmere. Det er bare mit råd, det må gerne gå stykker. Thomas er dygtig. Vi ser chatten her, han har lige smidt linksene for, hvor man kan donere via MobilePay, via Streamlabs, og han har også, hvor man kan købe billet. Så det er helt fantastisk. Ja, men Niels? vi mangler dig, Brian. Ja, det gør jeg godt nok. Jamen, jeg skal åbenbart indtage dit navn, åbenbart. Der er to valgmuligheder. Jeg tager den der. Den kan jeg godt lide. Så tager jeg, og så siger jeg tilslut. Hey, No Guns. Hvem der sidder i? Det kan være, at jeg lige igen til nyse, jeg skulle præsentere lige til højre for mig. Der har jeg LVM. Hej. Ved ham, siden af ham har vi Skeptiket, og ved siden af ham har vi The Danish Brumbass, eller Den Danske Brumbass. Alt efter, stationer, ja. Alt efter, om du vil have det på dansk eller engelsk. Yes. Og jeg vil så tilføje, at der er ikke nogen tidslinje over på den engelske, fordi jeg har forsøgt at træne mit engelsk. Simpelthen at holde det lige. Men må jeg lige komme med en super total intern reference, så kan være, der er en tidslinje i chatten. Han har i hvert fald været forbi at sige hej. Okay, wow, nu startede min bare et spil. Det gjorde min også, fordi jeg trykkede. Jeg kunne ikke sidde her, men jeg har gang i noget, sgu ikke det. Det er Geden, der har første spørgsmål, så stik mig ham med mikrofonen. Ved du mange forskellige typer mennesker, der hvor du er? Jeg tror ikke, han er klar. Ved du mange forskellige typer mennesker, der hvor du er? Det vil jeg sige, ja. Jeg møder rigtig mange. Brian, vil du kalde det her et hjem væk fra dit hjem? Ja, en campingkum kan man altid være glad for. Hvad? Ja, ja. En campingkum kan man altid være glad for. Mm. Ja, det er fedt. Det er fedt med G, så vi spørger G.
Ja. Hvorfor du barberet dig for nylig? Hvorfor jeg har barberet mig for nylig? Ligner en, der er nybarberet. Ja, ja, jamen, jeg barberede mig, fordi jeg skulle på ferie. Er du klar nu, eller du sidder stadig? Er du godt betalt der, hvor du er? Ja, jeg vil sige, den løn, jeg får, den er rigtig god. Altså, jeg vil sige, ged dig er jeg ret glad for. Jeg vil sige, jeg er rimelig sikker på, at du ikke er spion. Jeg vil sige, Brians spørgsmål og svar har været lidt mere... lidt mere all over the place, ja. Barbering. Jo, okay. Jeg giver dig tre muligheder. Dankort, Mastercard eller Visa Card. Jeg er jo ikke udlandsk, så jeg tager helt klart Dankort. Okay. Spændende. Ja. Er du måske en terminal, eller hvad? Er du en Dankort-terminal, eller er det, du sidder og siger til mig? Nej. Tiden er gået. Miss gode. Jeg har lidt en mistanke om, at det måske er ham, der ikke er med, der har fået spionrollen. Ej, hvor fedt. Det kan jeg godt lide. Ja, nemt. Eller også så på de der, så skulle jeg sige, så får jeg pludselig lyst til... Ged? Ja, det er... Han skulle sige, ged, kan vi blive enige om Brian? What? Ja, så vi siger Brian. Jeg stemmer forkert. Kan man ikke det heller? Nej, det kan du ikke. Shoot. Så... Ej, I er det bare så øver at spille med. Er du spionen? Yeah, totalt meget. Har du, ja, totalt ring til os. Har du en idé om, hvor vi er? Når du siger Dankort det der, så plejer det som regel at være folk, der spørger, fordi du skal hæve penge. Så jeg antager, at vi måske er i et supermarked, uden at være sikker. Nej. Nej? Så er vi... Og Lufthavn, fordi og du tjener gode penge. Nej, vi er på ambassaden. Det var helt klart med det. Det rigtige svar var Visa. Åh, oh, Visa. Ja, okay. Oh, det var fandme tricksy. Ja. Det var derfor. Åh, det var fedt. Det var også derfor. Jo, du kan få Visum. Visum, Dankort og Mastercard. Og det var også derfor. Mastercard, så tænker jeg, jeg er fandme ikke i udlandet. Jeg er hjemme. Jeg kan godt lide at være hjemme. Og det var også derfor, jeg spurgte, om det fungerede som dit andet hjem væk fra hjemmet. Ja. Det er også det her med, at det sæder jo fungerer. Ja, det var en god campingkub. Ja, okay. Er vi klar på en ny runde? Nu har vi også... Det er Skepti, der har første spørgsmål. Skepti! Bare lige vende mig til, at vi har to mikrofoner. Er politiet interesseret i dit arbejde? Det håber jeg i hvert fald. Elsker du dit arbejde? I love it! Nå, nej, du er ikke for mig. Nej. Det kan jeg ikke forstå. Jeg vil da helt til så meget. Brian, er du vanskelig? Ja. Nå, nej, ikke personligt. Nå, okay. Nej, min søster er faktisk været ved at drukke som barn. Så hun har vanskelig. Tilbage til værken her i digitalt sæt. Nej, jeg synes, det er rigtig rigtig. Brandmand. Er du brandmand i din fritid? Det kunne jeg godt være. Det ved jeg ikke, om jeg er. Det er sådan lidt ligegyldigt. Kommer der mange varer her igennem? Ej, nu har de to mikrofoner op den tid. Det var mega. Det vil jeg ikke mene. Er det import eller eksportvarer i form? Jeg arbejder primært med eksport, men der kan også godt være import. Jeg giver over til Brian, fordi jeg skulle til at sige, de der... Det er sådan en gammel en, du swapper bare til siden, ja. Hey, Bell! Tilslinjer den! Stakkels mennesker. Jeg ved selv, jeg livestreamer rigtig meget, så at råbe, det giver lidt en form for hype i chatten. Der er bare forskel på. Nej, okay. Der er forskel på at råbe, og på at skrige, og på at få mikrofonen til at klikke. Okay, vi skal hurtigt. Ah, nu skal dum. Jeg fornyede min telefon og røg totalt ud af det. Men jeg vil ellers bare lave en hurtig afstemning, der hedder, at det er Master af spionen. Det er desværre forkert. Ærgerlig bævlig, dreng, for det var det ikke. Og jeg ved godt, hvem der sidder og er spionen. Det er Brian. Not so. Ligesom lige. Brian, du skal ikke lyve lige nu. Jeg er totalt god spion, ikke? Ja. Ja. Nej. Nej. Ja, jeg gættede den allerede ret hurtigt, vil jeg sige, fordi at... Hvorfor? Fordi du... Spørgsmålet, du kommer med, det er sådan... Altså... Det er fuldstændig motiv. kan du godt lide vand der, hvor du er? Nej, siger du så. Hvor var vi egentlig hen? Vi var på havnen. Åh, fedt. Men jeg bliver forvirret af dit evige import-eksport-spørgsmål. Det gør man da, det er en havn. Du får da sindssygt mange varer. Alt du får ind igennem et land kommer... Koldhavn, eller fiskerhavn, eller oliehavn, eller havn. Ja, på en havn, der henter man det og eksporterer. Okay. Ja, spørgsmålet giver mening, men det er bare, du bruger det samme spørgsmål igen og igen. Nå, okay, vi tager en ny runde. Bombas, du starter. Kommer der mange mennesker her? Det må jeg sige ja til. Kommer der mange mennesker der, hvor du er? Irriterende mange mennesker. Er det en god idé at have kontanter med der, hvor du er? Det skader aldrig at have
have flere muligheder for betaling med. Hvad er det for noget mærkeligt bare pege ind på mig? Det er altid en god idé at have kontanter med. Det er ikke bare. Ja, okay. Vi er bare meget, meget gode venner med mig. Kan du bare komme med? Jamen, altså, vi har jo fast lovet, at vi kan godt lide den der ged. Ja, den gode ja. Er skudt. Ja. Good. Så jeg synes, vi skal have fat i brumbassen i stedet for. Han har været så mistænkelig de seneste par gange. What? Jamen, det har du da. Jamen, det var jo, fordi jeg var spion. Ja, ja, men... Og jeg har kortet. Ja, eller... Jamen, okay, men... Han ringede simpelthen til mig. Fint nok. Jeg fanget på flaske gerning. Jamen, er vi i supermarkedet? Hvordan? Er vi i supermarkedet? Hvis vi nu siger nej, hvad så? Så har vi vundet. Men hvad hvis du nu skal finde ud af, hvad vi så er? Det kunne være sjovere. Hvad er vi så i supermarkedet? Åh, oh, det aner jeg overhovedet ikke. Det må jeg sige, der er... Butcher. Færdig, fordi en janitor, det er jo en, der... Jeg er en janitor. Jeg er en butcher. Har du en entusiasme i dit arbejde? Jeg lever og ånder for det. Er der mange personer her på sådan en almindelig arbejdsdag? Ja, der er totalt mange. Den skulle det være. Vi lever af det. Det var lige sådan. Eller det gør måske ikke længere. Døde du? Når du døde for det. Når du levede for det, så døde du af det. Okay. Før nej. Alle de her mennesker her, har de noget fornuftigt med sig? Det er meget forskelligt. Nogen har... Det er alt. Vi har jo fastslået, at alt er relativt. De større, der kommer her, har enten mange ting med sig, eller er helt tomme. LVM, hvordan har prisudviklingen været på det her felt for det seneste? Ret voldsomt. Jeg stiger. Lille Brian fra Danmark derovre. Ej, jeg tror, yes. Yes. Det ved jeg heller ikke. Nej, det er lige det. Og så nogle flere ømmens. Er du meget der om aftenen? Total nej, meget. Total nej, meget. Ja, ja, det synes jeg. Godt svar. Ged, står du tidligt op? Helst gerne. Det er ikke strengt nødvendigt, men helst gerne. Er der mennesker, der irriterer dig her omkring? Det kommer helt an på, hvordan stemningen er på arbejdspladsen. Okay, jeg vil gerne lave en afstemning. Alle, der mener, det er skeptiket, rækker hånden op. Desværre, dreng. Det er ikke mig. Brian, har du... Jeg kan lige have lov at sige bip i forhold til det sidste ord, der kom ud af munden. Jeg må så spørge, Brian, har du en idé til, hvor vi er henne? Ja, selvfølgelig har det det. Hvad skulle ellers? Så vil vi gerne høre, hvor spionen mener, vi er henne. What? Du har nogle sekunder. Du har vundet, fordi vi jo gættede på det ham, men jeg skal høre, om du har en idé om, hvor vi er henne. Lufthavn. Nej, det vil sige, det er egentlig godt bud. Det var en tankstation. Jamen, jeg synes bare, du var sådan meget, meget mærkeligt rundt. Min rolle var climate change activist. Okay. Ja, okay. Ja, du lever under for det. Du lever dig sgu ind i rollen, det er fedt. Ja. Vi starter igen. Og det er svært, der starter. Ged, vil det her være et godt sted til en anden date? Specifikt anden date. Det kunne også være første date, men jo, hvorfor ikke? Så lille mor, noget ved, hvad du skal have. Kommer der mange turister her omkring? Det kan da godt i højsæsonen. Det kan det faktisk. Hvornår er højsæsonen så? Ja, vi må sgu nok være over imod foråret og sommeren, tænker jeg. Okay, det var ikke dumt. Svante, er der mange mærkelige mennesker der? ja, jeg skal nok vælge et lidt mere definitivt svar. Tak. Jeg vil sige, det har rebrandet sig så meget på det seneste, men det har været lidt et freakshow. Ged, hvad lugter her i? Dyr og armsved. Bro, og så går du med Calvin Klein, eller hvad? Kan man nemt blive fattig her? Ja, det kan man godt. Alt er jo relativt, hvis man er sådan... Nå. Det er ikke bandlyst, det synes jeg faktisk. Hvis familien er med, så kan den godt. Hvad var lige at stille et spørgsmål? Jeg synes, at det var så godt. Det vil jeg gerne have returneret, faktisk. Før end så. 9, 8, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Runden er slut. Kom med sidst spørgsmål. Går du i spas tøj? Jeg gør ikke, men det vil en klovn gøre i et cirkustelt. Åh, vi har hjulpet alt for meget. Ja, Alt for meget, når det sådan... Jamen, jeg ved, fordi jeg vil sige... Jeg havde den her mikrofon, men det var, ikke mig, det var jo ikke min tur, så jeg var nødt til at vente på, at jeg kunne call den. Og jeg var bare siddet på spændte i så lang tid, og sidder og tænker over det. Han var ringet til en mere, altså det er utroligt. Altså, jeg vil sige det sådan, at sådan... Den var allerede relativt hurtig at finde ud af, at det var dig, fordi at du begyndte at spørge, hvad der lugtede af. Og der tænkte jeg... Jeg vil sige, jeg var lidt ude i sådan først, da jeg spurgte det der, om det var et godt sted til en anden date. Og så var sådan noget med, hvad sæson der var god, og så sådan noget med forår og sådan sommer. Så jeg var umiddelbart ude i, at det kunne være stranden. Du spørger, er her mange mærkelige mennesker?
Og så, og så er jeg sådan lidt, okay, hvis det er stranden, og jeg siger ja, så er det helt forkert, så har jeg afslået. Hvis det er cirkuset, så jeg forsøgte at gå med sådan en med at sige, at det, man har kaldt det et freak show, men det har rebrandet sig meget. Bare sådan en idé om, at det måske... Og så da det er, at du så byder ind med noget med armsved og dyr, og der kommer sådan en, er det dyrt? Ja, hvis du har familien med. Skeptiket har den sprødeste stemme. Jamen, jeg tænker, vi skal lige udnytte den der smukke gedestemme lidt. Så kan du ikke... Jeg skulle til at sige, kan du ikke lige fortælle, hvordan det er, man kan abonnere? Eller ikke abonnere, det er nemt nok. Abonnere ved at klikke på abonner-knappen. Det var, hvordan man donerede. Jamen, der er vel link i beskrivelsen, og tak skal du have. Der er faktisk et link i beskrivelsen. Ja, til hvor man kan donere. Det var faktisk også det, hvordan man abonnerede. Der var faktisk også et link i beskrivelsen. Super. Nova. Super Nova. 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 Men jeg bliver nødt til at forlade selskabet om små 5 minutter. Der bliver jeg samlet op. Så vi skal lige udstemme, så hvordan donerer man? Du donerer ved at kigge i videobeskrivelsen. Der finder du et link til MobilePay. Ja, MobilePay-box, tror jeg. MobilePay-box, jeg var tæt på. Og Streamlabs. Hvor du kan smide en krone, eller en femmer, eller 1.000 kroner, eller lige hvad du har lyst til. Har du en leg, vi skal lege? Skal vi lege med legen, når vi har sagt farvel til Geden? Geden, han skal være med i den her lege her. Vi skal lege slutsætningen. En starter den, så går den videre til den næste, og den næste. Og sætningen slutter på et eller andet tidspunkt, når jeg siger stop. Eller et eller andet. Jamen, det må du også gerne, Brian, hvis du vil. Så har du sluttet den, men så kan man så sige... Men altså, jeg synes, vi skal prøve det, fordi det er virkelig sjovt, fordi man kan virkelig få nogle sjove ting ud af det. Jeg starter, jeg tænker, vi gør det lige ja, som det sidste, mens vi stadigvæk har Geden med, når han nu skal jeg smutte lige om lidt. Så jeg kunne ikke forestille dig, dalmatiner. Det var da din idé. Jamen, I skal jo finde på noget selv, det er altid det. Hvad skal man ødelægge den? Hvis man vil. Rumstation. I. Undskyld mit sprog, så skal jeg saftsuse med og bare lige sprøde den helt op. Jeg siger I, så dalmatiner I. Spænd hjælpen. Et ord. Jeg kan godt få de ens stavelse, sagtens. Altså, skal sætningerne ikke også give mening? Nej. Skeptisk. Absurd. Bankage. Paranoid. Gid. Bittert. Behåring. Okay. Frarådes. At kunne løftes på det kraftigste om morgenen, fordi manken ej falder mod sydvest eller øst om torsdagen. Ej, hvor kunne den der vej? Er der bango i Bilka? Hvorfor siger vi to år nu? Jeg er forvirret. Okay, er der bango i Bilka om onsdagen kl. 8? Ej, okay. Ja, det er der faktisk mest om torsdagen, men man kan godt komme forbi om onsdagen. Det, ja, det kalder man bare en snak, det er ikke en leg længere. Nej, jeg kan godt lide den. Jeg ser bare i Bilka. Jeg kan godt, altså to ord, så går du ret ned. Og så det kan man. Twist. Vi starter forfra. Så, ja, det synes jeg faktisk. Der var en gang farfar. To mennesker på planeten Venus og Jupiter. De var meget dumme, men alligevel ekstremt begavet. Bare lige sådan en, kunne I måske dele som den der mikrofon, i stedet for at vi giver tre den videre? Jeg synes, det er hyggeligt. Okay, vi kom fra begavet. Omgivelserne. To. Fars. På. 246 kilometer i timen. Bilen kørte meget langt. Ind i tunnelen langs havnefronten. Basket ind i en målepæl. Er det et ord? Ja, det må det næsten være. Målepæl. Hvorpå der kom en meget fuld. Jeg har bare lyst til at putte ord ind her. Det har jeg haft to gange nu. Telefonboks. What? Der kom en hund med en telefonboks. Indeholdende Superman. Skulle jeg stave det? Men så. Du bliver bare hver gang. Akalin, ja, det kan jeg. Var det ikke Brian, der skulle sige noget? Ender på vejen. Fik øje på. Solen stod op. I øst. Pludselig. Sagde enden. Dag med dig. Min græmme. Fede. Men alligevel. Utrolig smukke. Tredje grads kusine. Inkompetent som hun var. Løftede hun sit ben og slag en ski. Doktoren resonerede. Jeg tror, du har... Det, vi i fagsprog kalder... Dårlig mave. Eller rektoartropial. Eller godt kaldt... Brut. Der mangler et ord. Brutter. Produkter. Brutteprodukter. Så hvad bliver vi enige om her? Er vi færdig med vores ord? Klinikassistenten foreslog. Skulle vi nu ikke bare... Finde den helt store kage frem.
Tjo, mumlede idioten. Selv. Han mangler et ord. Selv. Selvisk. Selv udråbstegn. Den har jeg ikke set komme. Tak skal du ikke. Gunnar have. Basta bum. Lige ned. Hej Crazy Dane. Har du flotte? Fyre, velkommen til. Sikke nogle flotte fyre. Jamen tak til Crazy Dane. Skal vi bare starte igen, og så får vi Svante til at break den op igen? Good bil. Hold on bil. Vi skal sige farvel til geden. Vi skal have en ged ned i auto. Det bliver ikke nemt at have den ind i en staldbygning på jul. Vi skal have styr på. Har du alting, du har med, som vi nu? Det er så heldigt. Du har bare dig selv. Så du tager lige nakken, og så går han sin vej. Så siger vi farvel til geden. Det er godt. Det er godt. Bye bye, man. See you, take care, cheers, adios, amigos. Bye bye. See you. Yeah. Du, altså, på den måde kan man sige, at geden er jo en meget animerende person. Jeg ved ikke, der er måske låst. Se, så ha' det godt. Det var skib til ged, der har forladt bygningen. Hygge, hej så. Det bliver så det store kaos, når der så skal logges og alting. Fordi de skal have fandme den her, den her. Vi sidder lige midt i en stream, og jeg har fået en mic i hånden, desværre. Så mit taletøj, det kører bare derud af. Det er jeg selvfølgelig ked af. Hans Svante, han sad lige og fyrer nogle gode pointer af. Så helt sikkert, Svante, det du siger, det er rigtigt. Godt. Jeg vil nemlig, mens I lige gør det her, jeg skal forsøge og gøre det sådan, at det ikke larmer, men så har jeg en fane, jeg lige sætter på, så vi måske kan få lidt cirkulation i luften. Men så laver vi da bare noget ordfis nu. Der var to frikadeller. For enden af bordet. Med en gaffel og en kniv. Det var for mange. De stegede dem. Med en turtle. Ninja turtle. Power Ranger. Go, go, Power Ranger. Go Gadget. Nå, vi prøver igen. Ja, tak. Hej med dig. Dags med dig. Har du? Det er rigtig godt. Eller? Mest om torsdagen. Eller? Fredagen. Kan jeg også godt. Kunne det godt? Måske mest. Gøre sig? Velfortjent. Til en? Bajer. På en? Fredag har vi nævnt. Det er desværre? Kun torsdag. Ærgerligt nok? To gange om ugen. Skulle man? Nok tænke? At man? Ofte synes? Ja, om man skulle. Okay, vi er ude for mange af de der latterlige ord. Jeg tænker, vi må lige putte et eller andet herind. Kør en bil. Kiggende ud. Siderude, vindue. Kom der. Lang passage. Af handicappede. Rullestolsbrugere. Skråstreg mongol. Hvad er det, du skal huske, du leger? Skråstreg mongol. Ja, lad bare ses. Men det, når du siger det. Så larmer han, som sagt, den kære Svante. Og han giver den maks gas, så det hurtigt overstået. Vi beklager selvfølgelig skrammel og larm. Svante, du kan jo egentlig bare give os et emne, vi måske skulle snakke om, og så skulle vi prøve at se, om vi kunne digte en historie ud af det. Kartofler har... En avler. Gjort sig... Velfortjent til... Hvordan kunne... Vi tager kartofler igen. Kartofler igen. Og starter på bunden. Har vi seks her. Tak fordi I gider kigge ind. Og du må selvfølgelig gerne vælge at smide nogle penge ind på de her ting, og så er der... De var heroppe. Højst sandsynligt i bunden, eller... Nej, de er oven over os. De er oven over os. Du sagde kartofler. Jamen, så siger jeg... Hvorfor kunne... Han ikke... Finde... På... Et retarderet... Opgravningssted. Sumpplads... Med gravballemanden. Som sad og stoppede tænkende ting i pipen. Au, det gjorde ondt. Det var lige der. Til lærer for Thomas, så kommer der lige en. Bare lige en enkelt en. Nej, mig og Thomas, vi kører ikke gode jokes på hinanden. Vi kører ringe jokes på hinanden. Men du skal jo... Det var Thomas. Der var jo en snak om, at Thomas han skulle flytte til Svendborg. Ja, Thomas, vi blev enige om... Jeg skal lige... Jeg skulle nemlig sige, jeg tror faktisk, vi vil have et rigtig godt billede bare os tre. Nu er vi efterhånden så få, og så skal vi så lige have styr på det der over på et eller andet tidspunkt også. Nå. Hvor skal den likes hen? På facen. Og hvis du disliker, så husk at trykke to gange. Hvad er det, kan du sige? Nemlig, ja. Jo, Thomas, vi er blevet enige om, at når du flytter, så skal du have en navneforandring. Til at den ikke skal hedde Thomas, men Svend Borg. Har du lyst til Toy Story? You are... Edder med en dårlig joke. hjælp, jeg havde klemt. jeg havde glemt det, jeg sad på Discord. Thomas, nu når vi har fat i dig, så kan vi måske lige få en opdatering. Er der sket noget på MobilePay, som vi ikke har opdaget, så forsvandt fra Jons overflade? Vi kan godt få en opdatering. Fantastisk. Jeg kommer med den. Ja, opdatering er, vi skal have folk til at donere penge. Og vi skal lige sige, som sagt, vi trækker lod blandt alle, der har doneret over 100 kroner. Og lige nu, der er der kun kommet en enkelt donation, så de er rimelig sikre på, hvor de ryger hen. Og yes. Sige, der er kommet en donation på selve, hvad hedder det, vores alert, men der er kommet en donation inde på... Jamen, der er kommet en donation før det. Ja. I dag er der kun kommet en donation. Jamen, de der 600 kroner inde på... Jamen, de er kommet i løbet. De er kommet tidligere. Nå, okay. Så ja,
som sagt, vi trækker lod om to billetter blandt alle dem, der donerer over 100 kroner. Og det skal jo siges, at en billet i sig selv koster 100 kroner. Så du kan altså muligheden for at få halv pris på to billetter. Ja, det er sgu fint. Brian, du får lige en mikrofon her, så forsøg altså lige, der skal være noget mere ens på mit lys, det generer mig lige lidt. Åh, dit stakkels væsen. Ja, vi skal have folk til at donere nogle penge. Vi skal have folk til at donere penge. Jeg forventer faktisk, Brian, at der kommer en 500-lap ind for dig. Mig af? Ja, for Brian. For Brian? Ja, for LVM, så forventer jeg en 100-lap. Og det var da mere sødt sagt i hvert fald, Thomas. Der er ikke sket en stor udvikling, jeg håber lidt, at I kan få skubbet lidt gang i det. Reglerne for, at ens kanal kan være med i Galaxy, er egentlig bare, at den skal overholde YouTubes guidelines. Der står ikke noget at blive medlem. Der står, at de krav er for at blive en del af Galaxy. Og så er det sådan, så bestyrelsen kigger på kanalen. Helt præcis, så står ordlyden i vedtægterne. Jeg skal lige ind i billedet. Du skal følge... I ringer mig bare op med behov for en opdatering igen. Ja, helt præcis, så mener jeg, at sådan som det står i vedtægterne er, at for at blive medlem, så skal du tilslutte dig foreningens vedtægter, og du skal have en kanal, som overholder YouTubes regler. Det vil blandt andet sige, at du skal være minimum 13 år, fordi det er minimumsalderen for at have en YouTube-kanal. Skal det også være sådan, at det content, du uploader, er dit eget content? At du uploader musikvideoer fra alle mulige andre? At det kan vi ikke rigtig optage dig på. Men nu vil vi... Altså, jeg vil sige... Brian, du skal lige lidt med ind, så man kan se dig. Du hænger helt derude. Ja, jeg har stadigvæk... Jeg er ikke gået hjem, og jeg har heller ikke faldet ud af vinduet. Bare roligt. Det er bare lige sådan, vi kan få det ind. Sådan der. Jeg skulle sige, at vi bliver meget orange nu her, og det der lys bagved dig, det er vildt, hvor meget lys der stadigvæk falder ind der bagpå. Ja, det er fantastisk. Ja. Det er helt shiny. Det var også, jeg pudsede det også lidt tidligere, det kan være det. Ja, det kan være, det måske har lige gjort det. Det var lige for meget. Det er lidt for meget, ja. Jeg skulle sige, Mads, du er fuld af gode idéer. Har du flere gode idéer? Tænker du på noget til livestream eller hvad? Ja. Jeg kunne jo godt tænke mig at se, hvad hedder det, Galaxy gå på Ome TV, bare for... og se, om der er nogen, der kender Galaxy. Ja, men det bliver alt for besværligt, desværre. Fordi nu har vi endelig formået for det her setup, så det giver en nogenlunde mening med lyd og alting. Tro mig, at de mikrofon ikke får skyde ned. Det mikrofon setup, jeg har, det vil ikke virke med Ome, desværre. Seriøst. Det her lyd er et mareridt at få til at fungere, når vi kører med sådan flere mikrofoner og får det ind i computeren og sådan noget. Ja, så det kommer nok desværre ikke til at ske. Desværre. Kunne man egentlig have brugt den der mikrofon, som du havde som standard? Og så sat den ned i en fornuftig talehøjde ned, hvor vi sidder, og så eventuelt brugte den som en værende. Nej, fordi problemet er med alle de her mikrofoner er, at jeg har ikke nogen mikrofon, der har det, der hedder... Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Ja. Jeg mener, det hedder omnidirectional. Altså, jeg har ikke en mikrofon, som opfanger i 360 grader. Den opfanger kun... Den opfanger ikke hele vejen rundt. De mikrofoner, jeg har, er kun sådan nogen som dem her, der har sådan et... Hvis der er no guns, så inde på hjemmesiden, der har vi inde på galaxytv.dk, der har vi en fan, der hedder Meld dig ind. Jeg skal kigge herover. Nu bliver jeg selv snydt. Det kan du bare se, ikke også? Det er mega træls. Det er aldrig, hvad der sker om den anden. Over på galaxytv.dk/meld dig ind, har vi en hel formular, hvor det er, du kan udfylde med link til din kanal, skrive lidt om selv og sådan noget, og så tager vi et kig på, om alt er, som det skal være, i stedet for at skrive en masse her i chatten. Men nu har jeg også sådan en... Nu, jeg ved ikke, om det er stikket her. Præcis, der gør det. Nu snakker vi lidt om lyd før. Ja. Så tænker jeg så, er det så præcis det, der gør, at det var det, du søgte efter? Fordi ja, der er jo sådan en sådan blue... Ja, årsagen er, du kan godt køre en USB-mikrofon ind. Ja. Problemet med en USB-mikrofon er, at du kan kun have én USB-mikrofon tilkoblet en computer ad gangen. Blue har... Jeg har godt været held... Men jeg mener, problemet er, at det er en fake. Åh, så den er bare helt vildt falsk en? Nej, men ja, det den egentlig gør, er, at den bare tager den fra sit samme... Den reklamerer det som 360 graders lyd. Men hvis noget med, at den tager bare i sit normale pickup pattern, ja. Og så de lyde, den udfanger, som den konstaterer, dem hører jeg dårligt, ja. Dem booster den bare. Så den påstår, at den... Ja. Ekstra omgang på det, okay. Ja, og så var ideen lidt med det her, var, at det var et forsøg på at få sådan til kun at tale lidt en af gangen, fordi man skulle have en mikrofon for at tale. Sådan ja, at... talerør, ja. Respektere andre og sådan noget, det er totalt øget. Det var derfor, at vi også teambilledet tidligere, det så I desværre ikke med. Var du god til at forstå en... Jeg kan godt lide, at du sådan lige kigger, og så læner du dig godt tilbage i altså, det er sådan, det... ligesom fortæller. Synes du selv, du var skideskrab til det der? Nej, det synes jeg ikke, jeg var. Det var faktisk lige de ord, som Svende hans krop, den gav til mig. Og nej, det var jeg ikke. Jeg var ikke super dygtig til det. Når han sagde gå, så stoppede jeg. Når han sagde stop, så gik jeg. Og så vender han lige pludselig situationen om, og så gør han det omvendt. Samtidig skulle jeg forsøge at vlogge mig selv. Jeg synes faktisk, det gik pænt meget i skeptikket. Jeg vil sige, på trods af, hvor mærkelig en udfordring det var, og hvor skævt det var, folk fangede det til sidst. Ja, det skal I have ros for, det skal I have stor ros for. Det er også sjovt, det er slet ikke det, jeg siger, men det var faktisk ret frustrerende, fordi at det er ikke super nemt at fange.
Fordi så kommer du lige pludselig nogle flere tilføjelser. Det er ikke kun to ord, lige så var der seks. Vi skal lige gøre Brian opmærksom på igen, han skal tale sådan der. Den der med mikrofonen skal være sluges fuldstændig. Nej, den skal ikke sluges, den skal være sådan. Jeg bruger mig ikke om at have noget så tæt på munden. Men mindre det skal ind. Ja, okay. Og det er som regel mad, ikke også? Ja. Jamen, jeg tænkte ikke. Store rene tanker. Selvfølgelig har jeg store rene tanker. Selvfølgelig tænker, altså har du set mig? Selvfølgelig tænker jeg på mad. Fantastisk tanke. Fodder. Som Rockvi skriver, kan vi fortælle lidt mere om, hvad det er, vi samler ind til? Vi samler som sagt ind til Supernova, og det er meget, meget bredt. Men det, vi simpelthen samler ind til, er, at vi kan få for eksempel få styr på noget lyd, som der ikke skal være et kæmpestort problem. Så det bare spiller. Vi forsøger at samle ind til at gøre oplevelsen så god på alle områder. Og det involverer lyd, billede, det involverer underholdning. Ting til showet. Ting til, at vi kan købe sodavand, som man så kan... Så I faktisk, så man kan få noget at drikke. Ja. Hvad lavede du i Horsens i går? Jamen, jeg var jo til, premiere på Frygtfængslet, hvor jeg var soldat. Jeg har været fængslet. Jeg har faktisk prøvet at redde nogen. Fedt. Og så i fængsel for det i dag? Jeg ved faktisk ikke, det er egentlig mærkeligt. Altså, der sad de mest mærkelige mennesker derinde. Der sad psykopater, der sad kannibaler, der sad... Jeg burde ikke have været der. Pædofiler. Slet ikke. Men min rolle, det var, at jeg skulle spille soldat, som bliver kvalt, da han skal vise nogen hen til en dør, fordi at de kommer fra militæret, og jeg siger, vi er fra militæret af, kom med mig, hvis I vil leve, følg mig. Og så er det, jeg siger, følg mig, jeg kommer rundt om hjørnet, der kommer der en kæmpe fyr, der hedder Sean, og kvæler mig. Så ikke i virkeligheden. Skuespil. Virkede det så realistisk? Det virkede realistisk, for han løftede mig ret højt op i luften, men jeg er jo ret god til... skuespil, så jeg spillede jo bare med, som jeg skulle jo. Fantastisk. Ja, og vi fik faktisk kun ros for vores, scenearbejde. Scenearbejde? Jamen, det er jo scenearbejde. Skuespil er jo scenearbejde. Jeg tror, du har lavet kulisser og sådan noget. Nej. Så sat lys eller... Ja, men det, det var pisse fedt at prøve. Så, det var enormt fedt at så prøve. Så vi siger, Ede Morgård. Yes. Bare kald mig Brian. Så gerne. Ja. Brian, nu skal du høre her. skål ud. Tak fordi I gider at kigge med. Lidt speciale. Har du ikke den der 750? Når du siger sådan, så fornemmer... det er den der helt vildt nuttigt lille en. Ja, okay. Jamen, den så jeg godt. Nej, jeg var lige ved at frygte, at det var den der 5 kilos... Ja, så gør jeg. Skål. Svante, har du et eller andet, vi skal prøve? Vi kan også... Der sker en masse her bag i kulissen, som ikke... Nej, det er lidt synd for dig, vi får lidt hundre. Man kan ikke høre Svante, det han sidder og siger på den anden side af bordet. Så er der altså ikke nogen, vi kan følge, så kan vi ikke se, hvad folk de skriver. Det er jo lidt skidt. Jo, det synes jeg faktisk er lidt skidt. Det er lidt synd for de der stakkels dejlige mennesker, der har valgt at følge os her. Og hvor mange er vi oppe på lige i øjeblikket? Kan vi få skruet op for Brians mikrofon? Nej, Brian han gider ikke sluge den her mikrofon. Jeg skal simpelthen bare sluge den, det er simpelthen bare... Jeg skal bare holde den det samme sted. Til Svante, klippekort. Ja, klippekort til din bus, så du kan komme frem og tilbage. Hvad fanden klippekort er der udgået? Nej, det er højst sandsynligt nogle drikke på klip. Nogle drikkevarer, der bliver snakket om her. Svante skal lige tykke af munden, og så kommer han lidt nærmere bordet. Jeg kommer lige hurtigt. Jeg er godt klar over det, Thomas. Vi gør lige reklame. Alle donationer, uanset størrelse, i løbet af den næste halve time. Jo, alle donationer, der kommer. Alle. Det er uanset, om det er 1 krone, eller om det er 1000 kroner. Seriøst. Alle donationer ind til klokken 17:45, de ryger med i puljen om klippekort til drikkevarer. Så hvis du har en større mængde mennesker, der kommer, så er det faktisk en rigtig, rigtig god idé. Det er en rigtig, rigtig god idé. Så skal vi nærmest bare få jer vores drikkevarer direkte til jer. Lige præcis. Så alle donationer, der kommer fra nu og ind til klokken 17:45, det vil sige, I har 42 minutter. Det var meget præcist, ja. 40 minutter vil jeg bare have sagt. Det må til du det. Ikke. Det må jeg ikke. Nej, okay. Nej, I har 42. 42 minutter. Så fra nu kom i gang. Og ind til klokken 17:45, så alle donationer, så trækker vi lod om nogle klippekort. Til husk også, for hver 100 for alle donationer over 100 kroner, ja. Så trækker der rødt over en anden pulje, hvor vi trækker lod om 2 billetter. Og lige nu, der er mulighederne rigtig, rigtig gode. Ja, faktisk. Fordi der er, vi har fået 1 donation, 2 donationer i dag, eller hvordan? Der var en, der havde doneret, det var jo Annika. Og det var rigtigt, det var Annika, ja. Det var fru Ged. Fru Ged. Så hun? Ja, hun næsten, faktisk. Hun var faktisk sikret de der 2 billetter. Lige nu er hun i hvert fald. Og det er faktisk lidt noget skidt. Det var bare, det er jo ikke noget. Hvis hun tager Geden under armen, ikke? Så er hun jo stort set sikret. Så er det jo VIP med Geden. Ja, og Geden han skal jo ikke selv. Han er jo en del af det kryde. Så han kommer jo gratis, som vi andre gør. Så det er faktisk lidt fjollet. I er nødt til at gøre en eller anden form for indsats for ligesom at kan gøre noget ved det her, sådan så Annika ikke render med 2 billetter og har en ged under armen. Ja. Helt præcis. Jeg mener det. Gør noget ved det. Giv hende lidt modstand. 100 kroner. Come on. Det kan ikke være så svært. Come on, kylling. Det kan ikke.
Det kan ikke være så svært. Du har fundet Motorola. Nå, altså, would you rather? Hvad vil du helst? Ja, hvad vil du helst? What would you rather do if your mother was a... Ja. Så næste gang du kigger forbi, så vil lyden være supreme. Det kunne være rigtig godt. Så gå ind og smid 1000 kroner. Gå ind og smid 70.000. Smid hvad du føler for. Du kan bare smide og smide en femmer. I er på YouTube. Hvad motiverer jer og jeres drive til at blive ved? Det kan jeg lige så godt sige. Det er følelsen af, at man møder andre mennesker, der har den samme passion, som vi har. Den måde, at man så kigger på, selvfølgelig anderledes, det gør jeg for en motivation til at tænke, wow, der er andre ude i verden, der faktisk godt kan lide det samme, jeg laver, men bare på en anden måde. Og det gør jeg for motivation, hver gang jeg kommer et sted og bliver på YouTube, på grund af, at jeg møder sådan noget som Svante og Brian. Sebastian Sørensen for den skyld også, fordi jeg ved, er det fedt at lave video med ham. Laver du meget video med de nævnte nu her? Altså, jeg har jo ikke lavet med jer endnu. Nej, altså nu tænker jeg på dem, som du snakker om. Har lavet videoer, altså, men der var Svante for, nej, slået Sebastian for eksempel imellem. Sebastian, ja, ham har jeg jo gang med at lave et collab med, og det kommer ud nok i næste uge. Det kommer til at hedde Det Ensomme Collab. Det er jo i min serie DX Collab med X. Okay. Jamen, det var ikke engang meningen, det var bare at løbe bort om det. Men, det altså, ved jeg godt, det ved jeg godt. Jeg kan godt lide at lave videoer med tidslinjen, fordi det er fem sjovt at lave videoer med, og det er faktisk ikke grund af de visninger, han har. Det er virkelig sjovt at være sammen med ham. Han er totalt underholdende. Han er virkelig underholdende, og han er et prakseksemplar inden for tricks. Altså, han kan virkelig lave tricks. Når du siger tricks, er det jamen, så tydeligt kunstner, eller er det skater? Han er udspringer. Han er udspringer? Ja, han har jo lavet videoer med IQ Miller og Rian Risse og Futte og... Jeg synes, det er fedt, han kan en masse navn. Hvem kan jeg? Peter McKinnon fra Canada og Granada Casey Neistat. Ja, men Casey Neistat, den kender alle sgu da. Det er lige præcis, men altså... Det er jo gorillapotten, du. Men altså, der er jo ikke noget at snakke om. De er bare store. Altså, det er ligesom om USA gør bare noget andet, jeg tror bare, end de gør. Må jeg bryde ind til spørgsmålet videre til Brian? Hvad der motiverer dig? Til at blive ved. Det var faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg ved faktisk ikke lige, der er mange ting, der motiverer mig. Der er mange ting, der spiller ind over. Det, at jeg har købt et kamera, motiverer mig til flere ting, faktisk. Det er ikke. Jeg har valgt at købe et monstrum af et kamera. Jeg kan ikke sige det, men det er 6D Mark II Canon. Og mærket er valgt ud fra, hvad jeg har set andre folk snakke om. Jeg var på vej til at vælge en 80D. Hey! Og hvorfor var jeg det? Hvorfor vil jeg vælge 80D? Det er jo virkelig godt vlogging kamera. Lige præcis. Og jeg vælger så, og da jeg er ude og købe den linse, der faktisk sidder på nuværende tidspunkt, som er en 16-35. Så siger den til mig, det er Brian, i stedet for den der 80'er der, ikke også? Så synes jeg, du skulle overveje 6D Mark II. Hvorfor det? Fordi det er en full frame, så du får så meget mere ud af dit billede. Ja? Så begynder jeg så at spekulere i, når jeg er ude og investerer så mange penge i et kamera. Ja. Så har jeg lige så godt få noget mere ud af mit kamera, så jeg begynder at tage billeder, jeg begynder at filme og vlogge mig selv. Det er jeg allerede bare i gang med, selvfølgelig. Hvad er det, der holder mig motiveret? Det synes jeg er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg synes, det er spændende, jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt at snakke til kameraet. Jeg snakker meget i forvejen. Bare det at optage sig selv. Det sjove det hele er, når jeg sidder derhjemme og redigerer og klipper, jeg skrælgriner engang. Det gør man jo. Det er rigtigt. Det er faktisk sjovt. Det er rigtigt. Prøv, det kan jeg også lige være ærlig at sige, mens vi sidder og snakker om det nu. Det er sådan, når jeg redigerer mine videoer, jeg nyder hvert sekund af at sidde og redigere. Det er bare genialt og sjovt. Man er ind i sin egen verden. Ja, og det er sådan, det er der, du finder de der idéer, når du så laver en video. Selvfølgelig har du lavet en video med idé. Når du sidder med idéen og har filmet det, så ja, fedt, det bliver fedt det her. Men når du så sidder foran og redigerer, det er der, idéerne kommer. Det er der, du finder ud af, sådan her skal vi. Jamen, det er der, man finder ud af, hvornår man egentlig ved, at den her video kommer til at blive sjov. Hvis jeg lige må bryde, jeg skulle til at sige, jeg synes nemlig, det du sagde med, at man kan forsvinde i sin egen verden, når man redigerer, synes jeg er rigtig sjovt, fordi jeg kan huske, at jeg startede, der var der rigtig sådan mange, der sådan snakkede om, når jeg sidder og redigerer, det tager så lang tid. Kan vi ikke klippe skærmen om, når du snakker, og så tager det der webcam direkte på dig? Jo, så har vi det her over, så kan folk se, hvem det er, der snakker på den anden side. Jo, det kunne jeg godt. Giv mig lige to sekunder. Ja, jeg snakker her, så skal jeg nok vente om bagefter. Yes. Jeg synes, det var rigtig sjovt, folk sagde om, jeg sidder og sådan og redigerer i en time eller to timer, eller hvor lang tid nu? Hvad så? Ja. Jeg var sådan lidt, hvor lang tid sidder du og redigerer? Jeg var sådan lidt, det ved jeg faktisk ikke. Fordi jeg timer aldrig, jeg redigerer til jeg er færdig. Man hopper ind på pinden, og så nyder man bare den tid, man er derinde. Ja. Men det er også sige, at... Der er samtidig, man ønsker dig flere timer i døgnet. Engagering i sit arbejde, men man har jo også skole og alt muligt andet ved siden af jo. Så man er jo nødt til at vende sig om og sige, nu tager jeg lige prøve at redigere lige noget godt noget i nogle timer, og så kan jeg lige pause den, og så kommer jeg tilbage til den dagen efter. Så det er noget at gøre med, jeg nyder det, når jeg så har lavet det, og så finder ud af, nu er klokken lidt mange, så må jeg skulle lige vente med at lægge den op til i morgen. Så... Hvor meget kan tiden smutte for dig, altså, når du sidder der? Altså, sætter du der nogensinde en tidsramme? Jeg har prøvet at klippe en video
jo. Der tog 9 timer. Jamen, ja, jamen det er fint nok. Jeg har taget en eller 2-3 dage eller sådan noget. Men det er slet, ikke det. Har du nogensinde prøvet at tage dig og sætte dig en tidsramme? I dag skal jeg lige prøve at redigere 2 timer, 3 timer. Et eller andet. Nej. Og nej, alle. Nej, det har jeg nemlig selv. Og tit og ofte, så løber den over med 2,5 time. Og det er det, jeg ikke gør, fordi så ved jeg nemlig... Jeg vil ikke sidde og have det dårligt. Det er bare min egen personlige sengetid. Jeg siger, at den er klokken 21, for eksempel, fordi jeg skal op klokken 4 morgenen efter. Så siger jeg til mig selv, jamen fint nok, jeg vil gerne sidde og redigere. Så i dag går jeg i seng klokken 9. Jeg går i seng klokken 9, bang, sharp. Det er bare alle. Klokken 23, klokken 24. Redigerer hånden op. Jeg kommer lige over til mig selv. Jeg skulle til at sige, der er nemlig noget rigtig interessant. Vi er, vores hjerne kan være, hans tendens til at være rigtig rebelske. For eksempel det her med, det vi får at vide, at vi ikke må. Gør vi. Det gør vi. Det har vi rigtig meget lyst til. Mens at det vi får at vide, det skal du. Det kan være sådan, at man ikke har lyst, eller hvis det er, man tænker, at man er bange for det, fordi at en siger, det skal du, og man er nervøs for, at den her konsekvens kan have en konsekvens på det. Så det er sådan lidt sjovt. Hvad er til den motivation, som vi bare vil faktisk alle sammen? Nu spørger jeg bare jer. Hvad er spændes? Hvad er din spændes? Min, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er faktisk ualmindeligt godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Men jeg kommer lige over til det, så man kan se mig. Yes. Jeg tror, min motivation har rykket sig rigtig meget fra da jeg startede på YouTube. Det kan man også se på det content. Ja. Det har ændret sig meget. At da jeg startede, der lavede jeg gaming. Og jeg tror egentlig, da jeg startede, havde jeg ikke nogen motivation. Det var ud fra sådan et, jeg vil lave YouTube. Og jeg tror ikke, jeg havde nogen idé om, jeg havde ikke nogen vision. Jeg havde egentlig ikke noget grundlag for, hvorfor det var, jeg gjorde det. Det var bare sådan noget, det ville jeg. Og det kunne jeg også meget tydeligt mærke på, at det bare også ud i det, jeg lavede, at der var ikke nogen sådan bagvedliggende mening i at lave det. Så det blev rimelig hurtigt lidt ligegyldigt. Det du siger nu, indtil videre, vil jeg faktisk personligt gerne selv have givet dig ret i, fordi jeg har bare filmet alt, jeg har klippet alt, jeg har forsøgt at lave en masse projekter derhjemme, for bare at have noget optaget, for at have noget at give mig til. Jeg så egentlig ikke rigtig andre YouTubere. Jeg har koncentreret mig ikke om, hvad folk de sagde til mine clips. Jeg registrerede ikke, hvem der så dem eller noget som helst. Så min første klip tilbage på The Danish Bombast er jo utrolig kedelig at se på, og mærkeligt klippet sammen, og der er ikke nogen overgang, der er ikke noget som helst. Jeg kastede mig bare ud i at gøre det, fordi jeg havde set... Fordi jeg skulle til at sige, hvad der så motiverer mig nu, er, at jeg lidt fandt ud af, at jeg skulle have et eller andet budskab. Der kan jeg kun sige tak til Jack Styles for hans fantastiske, fantastiske udtalelse. Hans psykiske sygdom findes ikke. Det sætter et eller andet motivation i mig. Var du skeptisk, eller var det bare, du tænkte, der skal ikke være sådan nogen på YouTube, der gør sådan noget? Jeg var, hvad kan man sige? Jeg var i det mode, der hed, at hvis det er en af de største influencers, vi har, som siger noget, så, ja, lad os bare sige det tåbeligt. Altså føler jeg, så er der behov for, at der er et eller andet modsvar, som det motiverede mig til at vise en hverdag, hvordan en hverdag kunne være med psykisk sygdom. Jeg synes, har det så svært ved at sige det, fordi jeg vil ikke klassificere mig selv som værende psykisk syg i forhold til de problemer, jeg har med. De er i den ekstremt, ekstremt milde del af det. Er det en diagnose, du har? Ja, jeg er diagnosticeret med angst. Ja, okay. Og jeg er godt klar over, at det er i en virkelig milde del af det, men jeg havde den lyst... Den er der stadigvæk. Den er der stadigvæk. Og jeg havde lyst til at vise det her... Jeg fik sådan virkelig lyst til hele det her glansbillede, som YouTube rimelig hurtigt bliver, når det er, vi hiver fat i vloggerne. At det er tit den bedste udgave af sig selv, og det er ikke... Jeg mener, det er en falsk, der kommer frem. Jeg mener ikke, den er falsk, for jeg mener bare, de vælger at vise den ene dag, hvor de skal noget, hvor tingene er, det er, at der er noget, der er værd. Det gør jeg, for eksempel. Altså, jeg filmer for eksempel, hvis jeg tager i en forlystelsespark eller et eller andet. Fordi jeg synes også, jeg tager hatten af for det, du laver, fordi det er tørt, det er svært, det er hårdt at finde noget at sætte sig ned og filme på, som du gør det. Ja. Fordi jeg tager hatten af for det, fordi små frekvenser. Og jeg tager for eksempel filmer, når der kommer pakker ind. Jeg kan aldrig finde på at filme en hel dag, og så sidde og sige, jamen, der sagde jeg bare noget exceptionelt godt, fordi det gør jeg sjældent. Jeg snakker meget, så det bliver 16 timer ren. Jamen, det er det, jeg forsøger på, at jeg filmer jo heller ikke en hel dag. Jeg filmer et enkelt klip hver dag, hvor jeg forsøger sådan at samle hele dagen hele dagens op på. Oplevelse sammen. Hele dagens oplevelse sammen på, hvordan har den her enkelte dag været? Skal vi lige se, hvad skeptikket herinde nu? Skeptikket er tilbage. Ja, vi hyggesnakker, når du er smuttet. Jeg tænker, du sidder sikkert og hyggesnakker med din svigermor til hendes fødselsdag. Stort gedå, fordi at du, ligesom Kasper Harding filmer, når der ikke er en skid at lave. Jamen det var for at sige det med, jamen hvis det er, at du vil kalde dig vlogger, og du vil vise din hverdag, så skal du vise så bliver alt. Du også nødt til at vise hver dag. Der er så forskel på, hvad kan man sige, jeg kan forstå sådan som dig, Brian, at du ikke vil gøre det, når det er, at du så også uploader hver dag. Jeg uploader en gang om ugen på min gamle kanal, og det gjorde jeg til en fast, så nu har jeg en videoklip, og derfor tager jeg ikke højde for tidslinjen på nogen måde overhovedet. Jeg gjorde det for at træne mit engelsk. Jeg har klip fra nu af og så til en gang ind i det nye år. Wow. Så mange klips har jeg til at lægge, som bare ligger og laver ingenting og venter på, at jeg uploader dem. Fordi jeg vælger at sætte mig en fast dato, og det er der, jeg uploader, det er så
sådan det er. Men jeg har så også valgt at sige, at der er nogle uger, der får jeg måske 6 forskellige oplevelser ind. Og så bliver det jo 6 forskellige uger om søndagen, hvor de bliver uploadet. Ja. Og ellers så er der måske dage, hvor der egentlig ikke rigtig sker en anden, end jeg er på arbejde til daglig. Så det er det. Der, på den nye kanal, jamen der uploader jeg på salg om onsdagen. Og så kommer der bonusmateriale, hvis der sker noget anderledes i mit liv. Og ellers så holder jeg den til den der enkelte upload om ugen. Og det er egentlig nemt nok at finde, hvilket egentlig troede ville være svært at finde indhold til den enkelte video, som der skulle komme. Om det så bliver kort, hurtigt eller nemt. Jeg har faktisk lagt langt mere op på den danske Brumbass, end jeg har på det danske Brumbass. Jeg vil sige, der lige kommet et rigtig godt spørgsmål fra No Guns. Jamen, jeg læste op. Ja, det må du gerne. Der bliver spurgt, hvem har så rekorden for den længste video? Og skal ikke bruge det til noget, er bare nysgerrig. Jeg tænker, tæller vi ned fra 3, og så siger vi det samtidig. 3, 2, 1. Skeptiket. Han har Skeptiket, halvanden time. Halvanden time for hans psykisk sygdom findes. En fantastisk dokumentar, som jeg vil opfordre til at gå ind og... Det er lidt spøjsen, når du har sagt det. Jeg vil sige, personlig optagelse, der har jeg en, der hedder, jeg tror det er 30 minutter. Jeg tror faktisk også, det er min længst. Det er på min egen kanal, tror jeg, det er 27 minutter. Jeg tror, mit længste, det er sådan lige over et kvarter. Men jeg har svært ved at holde det nede, fordi jeg synes selv, jeg snakker så enormt meget, og så laver så enormt meget skæg. Og derfor så putter jeg for eksempel min fraklips ind, fordi at jeg sidder for eksempel, det som vi snakker om før, når du sidder og redigerer, så har du de her sindssygt grinerne øjeblikke, hvor du bare sidder og tænker, det går du bare ikke. Det, nej, det er simpelthen for meget det gode, hvor direkte over i udklip, fraklip. Der kan jeg jo så bare yderne sige, jeg er jo så fantastisk, jeg er jo sådan one take wonder, så det er jo bare lidt fraklip. jeg laver altså, jeg kunne ikke forestille mig, at jeg skulle stå og unboxe en kasse 2 gange, fordi at jeg kom til at sige noget forkert. Jeg tager den bare i en smør, og så siger jeg, det var det skete. Eller mikrofonen er langt væk fra munden. Eller mikrofonen er slukket for den sag. Jeg vil bare lige sige, at det vil være sådan noget, hvis man laver en video og en unboxing, hvor man så finder ud af, eller beslutningen, at man har pakket det hele op, at mikrofonen er slukket, eller kameraet er slukket. Ja. Eller der er ikke noget SD-kort for den sags skyld. Åh, det er endnu værre. Jeg havde faktisk lidt for en idé. Nu ser det her med, jeg kunne også bare smække mit kamera ind, så man kan se det i den scene, hvor I egentlig også sidder på. Fordi jeg skulle sige, at der er sådan en kæmpe stort hul i midten imellem jer. Åh, det er rigtigt. Ja, jeg kommer lige ind der imellem jer. Hvor højt er du op? Altså, jeg er slet ikke inde endnu, så det er helt forkert. Det er... Han er her ikke nu, men han har planer om, at du går op lige her, siger han. Ja, Jesper, jeg skubber lige lidt til dig. Ja. Sådan der, og så kører vi lige den her smukke stinger, som jeg lige har sat på, og så skulle jeg gerne dukke op bagefter. Og hvordan er det så? Nu er jeg der, midt i det hele. Og så er der så det, at det her billede, jeg tror lige, jeg skal ind og beskære det lidt, sådan jeg ser lidt. Fylder han for mig nu? Har du vokseværk i nogen alder? Nej, men siderne ved siden af mig fylder ret meget. Sidder du og siger, jeg er tyk? Nej. Oh, det er super smart. Så kan vi jo okay, så kan vi se mobile pay også. Husk lige det her. Hvor er det der? Er jeg bag ham? Jeg skal lige have den til at opdatere, så jeg kan se min arm her. Hvor er det henne? Hvor er det henne? Kom arm. Hold op, vi er lang tid bagefter. Jeg er inde midt i ham. Nå, men heroppe i toppen der kan I tage det der donere på MobilePay. Vær nu sød, gør det. Hvad vil vi gerne have ud af, at folk ser vores videoer? Altså, mit budskab er i mine videoer, det er, at man skal ikke være bange for at gøre noget vildt. Jeg vil bare sige, at der er link i beskrivelsen til alle kanalerne. Det lever vi vildt jo, altså det er jo mit motto, at leve vildt, guys. Og jeg lever vildt. Lev stærkt, dø ung måske. Nej, ikke sådan, det er ikke sådan en ting. Jeg har lært et backflip. Det lærte for noget tid siden, og det var sådan, det var fedt. Jamen, det var fedt mig at ud i noget nyt noget. Jeg har lært så mange nye spring. Sådan noget som skruespring, altså halv skrue og hele skrue. Salta modale. Ja, præcis. Det vil jeg ikke have gjort, hvis jeg ikke havde min YouTube-kanal. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg vil sige, hvis jeg skulle snakke om noget, hvad sådan... Hvad har du lært ved at være YouTuber? Den der med, hvad jeg har lært, den kan jeg tage med videre. Ja. Men jeg kan gerne have folk tage med for mine videoer. Ja, det er fordi, jeg skal undgå at gå ind i sådan en total filosofisk blackman-mode, hvor jeg kommer til at ramble den næste halve time. Fordi det bliver lynhurtigt komme, når vi snakker om det her område. YouTube er vores fashion eller passion. Det jeg tror, jeg gerne vil have folk tager med sig af, at de er perfekte, sådan som de er. Det de synes er sjovt, eller interessant, eller spændende. Det de fascinerer sig af, uanset hvad det er, så er det fedt, at man har en passion. Det er derfor, jeg forsøger meget, når det er, at jeg har været ude til billeder til basket, eller sådan, så snakker om det, fordi jeg kan super godt lide basket. Når jeg roder med noget musik, eller når jeg roder med, hvad end det nu er, jeg går og roder med, tog noget med, leger med. Del de her passioner i, at hey, man kan være passioneret omkring alle mulige forskellige ting, og sådan som du er, sådan er du, og det er perfekt. Det er fedt, du er den, du er. Livet er fyldt af op- og nedture. Tænker jeg også, at sådan en... Det tænker jeg måske egentlig, at den største er, at tingene går op og ned. Det var filosofisk sagt. Det er jo et liv. Og det var egentlig sådan, det tror jeg... Det er også færdigt, at du mener det. Så kan man så sige, hvad har jeg så lært? Ja, at han mener, at hans liv er et liv. Ja. Fedt. Man kan spørge, hvad har jeg så lært af at lave YouTube? Jeg vil sige, at jeg har lært en masse... Sådan helt grundlæggende har jeg lært en masse filmteknisk.
Ja, det har du. Præcis. Det vil sige, det lærer man lidt hurtigt. Sådan noget, altså, man lærer grundlæggende noget om redigering, noget om... Det er også noget om perspektiver, jo. Perspektiver, man lærer noget om historiefortælling, vil jeg også sige. Jeg skulle sige, på sådan et mere personligt område, tror jeg, jeg har lært mere om, hvem jeg selv er. Ja. Jeg har fået en bedre forståelse for, hvem jeg selv er, og hvad jeg selv kan lide. Mm. Snakker du nu at se, eller føle, eller mærke, eller mad, eller hvor er du henne, når du siger, hvad du godt kan lide? Så mener jeg helt generelt, altså hvad ting jeg godt kan lide at lave, hvad det er, jeg synes, okay, der underholder. Okay, vi snakker YouTube, super. Nej, ikke nødvendigvis YouTube, vi snakker også generelt, for jeg kan sådan se, der er også forskellen på, for eksempel har fundet sådan noget som basket, at jeg synes, det er super fedt at være ude og tage billeder af basket, og jeg synes, det er super fedt at analysere basket, men bare at sidde og se en basketkamp, synes jeg egentlig ikke er særlig spændende. Ej, hvor pudsigt. Det er super sjovt, ja. Det er rigtig sjovt at koble det med at gå fra, at basket er sådan en ting, som jeg kunne koncentrere. Jeg synes, det er super spændende, men jeg synes, det er super spændende at arbejde med. Jeg synes ikke, det er super spændende bare at se. Ja. Og det er sådan noget om at lære mig selv på en eller anden måde, om hvad jeg godt kan lide at kunne koncentrere. At nogle ting synes jeg er rigtig spændende, men at nogle ting er rigtig spændende at opleve og se. For eksempel film, at jeg elsker at se film. Jeg er vild med at se film. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Og basket var sådan noget, som jeg før i tiden havde sagt, jeg elsker at se, men jeg elsker egentlig at se det. Jeg elsker at arbejde med det. Og det synes jeg er sådan en sjov... Når du så siger arbejde, så er det simpelthen det at tage billeder af det. Så billeder af det, analysere det, interview spillere eller... Interviewer du mig også? Det har jeg gjort tidligere. Lige nu der tager jeg primært billeder. Okay. Min passion ligger, altså som sagt før, stort kamera, stjernebilleder for eksempel. Jeg er helt vild med nattebilleder. Jeg synes, det er fantastisk, hvad du kan gøre med åben, lukke system og alt det pjat her. Tag for eksempel mange stjernekast og fra cirkulær baglands på det her. Det giver nogle exceptionelle ting og sager på de billeder. Så billedet er også en stor fashion. Passion for mit eget vedkommende, synes det er fantastisk. Altså, det er jo vildt at se, I åbner jer så meget, lige nu, når vi sidder og snakker. Det er en passion med, er passioneret arbejde. Ja, og jeg vil ikke kalde det arbejde, jeg kalder kalde det en hobby. Præcis. Fordi jeg føler mig stadigvæk tvungen. Ikke tvungen. Hvad hedder det? Jeg har jo en stor passion for at stå på ski. Siden jeg var en lille knæk, der har jeg stået på ski, siden jeg var 2 år gammel. Og jeg har været på elitehold og mange ting. Men jeg har været så fascineret af ski, siden jeg var en lille knæk, på grund af, at du har et par skibenene, og du kører ned ad en bakke med mere kilometer i timen end cykel, en motorcykel kan ned ad en bakke. Du kan jo være på 50-70 kilometer i timen på ski, og det eneste, man tænker på, når det er, man skal køre ned, det er friheden. Det er friheden, når man kører i sin lille egen verden, selvfølgelig koncentreret om, hvad du laver. Så fandt jeg bare ud af, at jeg vil fandme gerne give den der viden videre om, hvordan det er at stå på ski, og hvordan man gør det. Så jeg uddannede mig som skilærer, og det har bare gjort, at folk, de ved jo ikke på min YouTube-kanal, at jeg faktisk er uddannet skilærer. Jo, det gør de måske, hvis de har spurgt mig inden til, hvem jeg er, eller sådan noget på Ome måske. Men der er faktisk ikke nogen, der ved, at jeg er uddannet skilærer. Og det er første gang, du hører det her på? På Galaxy, faktisk. Det er faktisk første gang, jeg skal til at fortælle, at jeg faktisk er uddannet skilærer, og det er en meget... Det hedder egentlig ikke spørgsmålet, men ski-instruktør? Ski-instruktør vil jo gerne kalde skilærer, jo. Okay. Jeg skulle sige, hvad er forskellen i instruktør og lærer? Instruktør, det bare lyder bare pænt. Det lyder som om, du er... Altså, rangering, så lyder du meget høj i arkivet. Det synes jeg jo så egentlig ikke, en instruktør er bare en, der kan instruere dig i det, og så Nick Spider, han ved egentlig ikke rigtigt det samme som en lærer. En lærer har jo altid bare brugsviden, tænker jeg jo. Men instruktør, han ved jo det. Ja, jeg skulle til at sige, jeg synes også, det er sådan sjovt, for jeg skulle til at sige, sådan det hører primært erfaring fra filmverdenen, hvor jeg skulle til at sige, at der vil jeg da klart hellere være en filminstruktør, end jeg vil være en filmlærer. Ja. Det er instruktøren, der laver det fede, det er det ikke. For instruktøren, han står bare og instruerer, han siger jo ikke, fortæller du ikke filmmarkedet eller noget. Men jeg skulle til at sige, jeg kan godt forestille mig inden for det, jeg står på ski, at der er det egentlig federe at have læringsrollen og lære fra. Altså, jeg skulle til at sige, det synes jeg egentlig er så sjovt, den forskel der er i de 2 år, at der er du egentlig interesseret i at lære folk at stå på ski. Du er ikke interesseret i at instruere dem i at stå på ski. Nej, fordi så kan det være, at de kører galt. Altså. Jeg skulle til at sige, mit bedste eksempel det er, når man får en instruktionsmanual fra IKEA. Så går det galt jo. Jeg er så ked, at jeg skal sige, at jeg er stor fan af IKEA. De laver nogle formidable løsninger på utroligt sindssyge ting, hvor vi andre bare går og tager det som en hverdagsting. Det er så fedt. Jeg skal lige sige det, Dane han siger. Det er skønt at høre jeres meninger og få lidt mere end bare, hej, jeg er YouTuber. Det har du helt ret i, Crazy Dane. Vi er bare ærlige, fordi... Jeg synes personligt, det kræver nogen at have pingpong med, for at du kan fortælle, hvordan du har det, og fortælle din egen følelse. Ja, jeg tror, det er fordi, at vi har jo en passion alle sammen sammen. Altså, vi har jo YouTube'en, og så har vi vores andre passioner, som er de ting, vi laver i øvrigt. Og det skal også til at sige, som er eventuelt bagt op. Det er noget af det, jeg synes, der kan være det rigtig sjove, kan være at sige,
okay, vi har et fælles, vi har et fælles udgangspunkt i YouTube, ja, ja. Men vores baggrund for det, eller vores passion for det, fuldstændig er retning af den anden vej. I så mange, og det synes jeg jo også er noget af det, der er så sindssygt spændende og så sindssygt fascinerende, at vi på trods af at sige, vi er alle sammen YouTuber i mangel af bedre begreb, fordi jeg skulle til at sige... Jeg vil ikke kalde mig selv vlogger, nemlig. Jeg vil faktisk kalde mig selv YouTuber. Det ved jeg også, fordi jeg vil heller ikke... Altså, det er ligesom folk, der siger, er du vlogger? Og så siger nej. Jeg vil sige, hvorfor jeg gerne vil kalde mig selv vlogger og ikke YouTuber. Og det her, det er bare sådan lidt... Det er, hvem jeg bliver kategoriseret sammen med. Og desværre har jeg, synes jeg, for tiden, at medierne kategoriserer for mange som YouTuber, bare fordi de måske har uploadet en enkelt eller to videoer. Er det sådan, du tænker på alle de der kendte mennesker, som har været i fjernsynet? Senest tænker jeg på Paludan. Jamen, Paludan, det er jo ikke... Som bliver kategoriseret... Han bliver på det seneste efter en racismedom, er der flere medier, der har skrevet YouTuberen Rasmus Paludan. Jamen, og jeg vil mene, at han klart mere skulle lægge sig ind i... Politisk, jo. Politiker, eller advokat, eller aktivist, eller hvad end. Jeg synes ikke, han er YouTuber. Og det er det, der lidt er mit problem med... Desværre blev for jeg vil sige, YouTuber-titlen... Jeg har været super glad for den, jeg har været super stolt for den, jeg synes, den var super fed. Ja. Fordi jeg synes, den har markeret den her nye retning, hvorpå... Ja. Noget, at du har et talerør. At jeg har et talerør. Men jeg er så bare rigtig træt af, at når folk misbruger det talerør, men bare kommer totalt ind for det blå, og egentlig ikke reelt har noget med platformen at gøre. Ikke bruger, altså, de bruger platformen til deres indhold, men de er ikke, de har ikke forståelsen for platformen. De siger, at de har bare fundet ud af... De filmer fem direkte lige ud minutter. Så kan du lige så godt tage sådan noget som Paradise med deltager. Ja, men præcis. De går lige efter, hvis de lige har været Paradise, så tænker de, ved du hvad, der er penge i at lave YouTube, det gør vi. Ja, og der har det sådan lidt. Men der kan man så sige, at der er en, der har bevist, at han godt kan lave andet end Paradise, og det er Mathias Hjort. Og du skal sige det, men han har også lavet videoer efter, hvor han har lavet sådan noget, hvor han har fået folk til at grine, og så det synes jeg er fedt. Det synes men jeg er fedt. Kæft, hvor er der mange, der laver lort. Men jeg skulle til at sige, det er også det der, som jeg skulle til at sige med, hvis du tager dem der fra Paradise, hvis du så tager en, som har været med i Paradise, så laver de en video. Og så refererer de pludselig til sig selv som YouTuber. Ja, det er det jo ikke. Fordi de måske godt lidt efterhånden har fundet ud af, hey, der er noget federe ved at kalde sig YouTuber, eller ved at kalde sig influencer, end der er ved at kalde sig reality-deltager. Men det er jo... Fordi det er også det sjove, jeg skulle til at sige, fordi det ord, der også ændrer sig. At før i tiden, der var det jo, at man kaldte dem reality-stjerner. Og hvis man så lægger mærke til det i dag, så omtaler man dem tit som reality-deltagere. Der kom lige et spørgsmål fra Crazy Dane. Selvfølgelig kan man have sin mening om, at han ikke er YouTuber. Men tilbage til det der med, at YouTuber er YouTuber, og det ikke er for andre platformer. Altså, du kan lige så godt... Nu har jeg et rigtig godt spørgsmål til dig. Lad os tage den, der hedder Wine-platformen, der var engang. Ja. Hvad synes du om, at Logan Paul og Jake Paul, de kom på Wine af og tog alle med storm bare på grund af, at de var Wines? Det havde jeg egentlig ikke noget imod, fordi de videreførte sig på jeg vil sige, de udviste også en forståelse for platformen. Men første video, der sagde de, at de var kommet på YouTube, fordi at Wine var gået ned. Ja. Og nu skulle de lave... Jo, jeg tror, det er mit bedste eksempel på det. Jeg er ret ligeglad med Logan-brødrene. Jeg har ligesom med X-Factor. Om det ligger på DR1, eller om det ligger på TV2, det er ligegyldigt. Jeg ser ikke skidtet. Og det samme har jeg det lidt med Paul-brødrene. Om de er på Vine, eller om de er på YouTube, jeg er lidt ligeglad. Jeg ser ikke skidtet. Jo, selvfølgelig. Men så ser det igennem et perspektiv på andre YouTubere, der jo knokler bukserne ud. Og så kommer de fra Vine af, og ikke har knoklet for noget. Man kan sige, de har jo vel så knoklet. De har ikke knoklet på Vine. De har givet dem deres penge til det. Men det vil du altid have på, fordi så kan du så hive fat i The Kardashians, og så sige det der med... Jo. Men, hvem er det af dem, der er blevet nomineret, der nu er den yngste milliardær nogensinde, eller sådan et eller andet? Nej, det er jo Kim jo. Nej, det er ikke Kim. Er det Khloe? Det er en af Jenner. Kendall Jenner. Kendall Jenner, eller sådan et eller andet. Hun er nu den yngste milliardær nogensinde, eller sådan et eller andet. Det er der, fordi hun er sammen med, hvad hedder det, Travis Scott? Nej, det er nemlig ikke, det er hendes net. Det er sådan et eller andet, jeg kan ikke huske, en eller anden liste har opgivet hende som værende. Den yngste, folk siger rigtig sådan, er den yngste self-made billionaire. Ah. Var det sådan, folk siger, hun er ikke en skid self-made. Altså, og jeg skulle sige... Ikke når man bliver født ind i en familie, hvor pengene lige vælter. Altså, penge vælter jo ikke, vi snakker fosser. De har fandme været... Ja. Giver de dem væk til højre og venstre, gør de et godt formål med det, når du sidder og siger, at de fosser ud. Sådan forstår jeg det, når de fosser ud af forældrene til børnene. Okay, ja. Jamen, så mener jeg bare stadigvæk, at man er født ind i det eller sådan. Ja, men så er man jo født ind i det. Så tænker man straks, åh, fedt nok, de donerer. Nej, altså jeg vil sige, de er ikke i kategorien af J.K. Rowling, som jo mistede
mistet hendes... Ah. Nu er jeg i tvivl om, det var hendes millionær- eller milliardær-titel. Jeg tror, det var hendes milliardær-titel. Ja, hun mistede hendes milliardær-titel, fordi hun donerede så meget til velgørenhed. Ja, det var fordi hun... Men så er vi også om i beløbsstørrelse for det. Okay, om du er milliardær... Jeg mener faktisk, at Bill Gates, han har gjort noget af det. Bill Gates, han donerede jo også penge. Jeg tror faktisk, han donerede stort set alt, hvad der stod på hans konto på et tidspunkt, og kort tid efter, så stod der bare. Ja. Men det er jo så fordi, at stokkene på Bill Gates er jo vanvittige. Ja. Men altså, jeg synes også, det er fantastisk flot af ham at donere så mange penge. Når han nu alligevel, fordi han bliver oprykket hårdt i, at nej, det gamle information, bare glem. Jeg synes stadigvæk, det er fascinerende. Det er det. Jeg er vild med den der udregning, der var. Jeg ved ikke, om den er stadigvæk er tællende gældende. Er gældende. På hvad? På, at hvis det var, at Bill Gates, han tabte $100. Ja. Så kunne det ikke i timeløn svare sig for ham. Og samle den op. Altså, hvis han, op igen. Og samle den op igen. At det ville tage for lang tid. De der $100, dem havde han nået at tjene ind. Altså, det synes jeg sådan... Nej, det var det der med, bare han skulle tage bukser, så han tjente den. Ved at bare kigge på den, faktisk. Ja. Så kan du godt se, at et eller andet sted, så donerer så mange penge ud, ved at ikke gå ondt på ham nogen måde. Fordi han er jo oppe på 1000 i løbet. Og det er jo også det, han har været sikker på sit... Han har været sikker på, at han vil få dem tilbage. Det er det, der har gjort det. Ellers har han nok ikke gjort det. Jeg vil heller ikke, hvis jeg fik en milliard, så vil jeg heller ikke donere en milliard væk og så sige, fordi jeg har ikke noget til at bakke den milliard op med igen. Nej, så man vil jo ikke. Det vil jeg aldrig gøre. Men det vil jo også være, det vil være tungt. Men det er det manden, han har, det manden, han ved, at han har. Præcis, han ved, at han vil kunne gøre det igen jo. Det er respekt til alle dem, der donerer til, hvad hedder det, velgørenhed. Også til os. Ja, også til os. Mega, ultra mega stor respekt til dig, som kommer herind og donerer den i den der link description box dernede. Også deroppe, men også dernede. Du finder det hele hernede i bunden, hvor det ramte til øret. Kom direkte ind i subscribe. For lige at besvare det der, jeg har siddet og grublet lidt i, hvad det egentlig er, der passionerer mig til at lave det her YouTube. Ja. Og jeg kan faktisk ikke komme frem til noget. Det synes jeg faktisk er lidt frygteligt. Er det det? Ja. For det? Fordi at jeg har, altså jeg ved godt, hvem der inspirerer. Spørger du mig om det, så ved jeg det. Men Casey Neistat, eller hvad? Peter McKinnon. Men så kan man sige, at det er måske også det, der... Han voksede på et år, der lavede han 2 millioner subscribers på et år. Mm. Og manden havde ingen konto, ingen content, ikke noget som helst før det, men han havde video, kendskab, foto, kendskab, han sparker op. Han har inspireret mig rigtig meget i, hvordan jeg redigerer min video, hvordan jeg klipper, hvordan jeg sætter på af farver og så videre og så videre. Jeg synes, han er færre formidabel. Det er også mega fedt, du siger det. Ja, selvfølgelig er det det. Hvad hedder det? Hej, Frank. Ja. Men altså, det har noget at gøre med, at du har fundet en inspiration på YouTube. Skille. Jeg kan fortælle, at min inspiration kom med en YouTuber, der hedder Lasse med Hatten. Oh. Han er en gammel YouTuber. Han går under navnet Lasse Vestergaard. Det ved jeg godt, men... Er det ikke ham, der laver sketches og laver sådan lidt trolleri, og sådan, han er lidt en all-rounder? Ham, du tænker på, at det er nok Jeppe Ølgaard. Jeg vil heller ikke sige noget, jeg vil ikke sige noget forkert her. Men min inspiration kom af en YouTuber, der hed Lasse med Hatten. Han startede i en kælder med sin mor og far, og så var han oppe på et loft også. Der lavede han bare video, hvor han siger, hvad så alle sammen, Lasse med Hatten her? Nej. Hele bunden er jo det rimer. Det er hvad så der? Okay, jeg prøver igen. Hvad så der, Lasse med Hatten her? Det var hans, hvad hedder det, intro. Og det var bare, jeg så den første gang, var sådan, han genial. Og så var også bare, hvorfor havde han Lasse med hat? Det var fordi, han havde hat på, han havde en fedora på. Jeg tror, det er den evige diskussion om fedora. Kør! vi har stadigvæk på 10, vi skal følge ud. Donere, bebe! Donere. Nå, lige kom tilbage til det, så var det sådan, han lavede nogle videoer, og jeg mødte ham så en dag, og så sagde jeg til ham, Lasse, du er mit største idol. Så siger han til mig, dude, du skal bare lave videoer. Det kan jeg ikke, jeg har ikke nogen penge til det. Det er lige meget med hvor mange penge du har. Du kan starte på din webcam, starte på din telefon, starte et sted. Det er sådan en sjov en, fordi det synes jeg er noget af det, hvor det er, at YouTube også har udviklet sig rigtig meget. Jeg synes, det er rigtig sjovt at se dem, som starter på YouTube nu. Det er jo vanvittigt udstyr nogle gange. Det er jo nogen, der sådan... Overkriber. Da jeg startede jeg ikke med sådan... Startede jeg ikke med sådan en helt stor idé. Der startede jeg bare sådan lidt med... Altså, der var det bare optog bare noget gameplay på min computer, og så med sådan det var der med den indbyggede mikrofon i min computer. Det var noget værre skrald. Hvor jeg skulle til at sige, i dag, jamen folk, der starter i dag, er jo ikke bare... Jo, der er heldigvis også stadigvæk folk, som er, at de siger, om det kamera, jeg har, det er det på min telefon, tager det op og snakker ind til den. Jeg synes, det er super fedt, at der er sådan nogle stadigvæk, fordi det skulle til at sige, det er der, du har passionen, det er det, der får dig drevet til. Men det skulle sige, der er så mange andre, du ser, som ja, bliver på sådan et eller andet, men jamen, jeg kan ikke starte, før jeg har det her, eller jeg kan ikke starte, før jeg har det her, eller jeg kan ikke starte, før jeg har det her. Lad være med at tænke på jeres kamera. Lad være med at tænke på, hvordan det ser ud. Start med dine idéer. Så kan man sige det så omvendt, men hvis det er fordi, du ikke har nogen idéer, så lad være. Så lad være med at starte på YouTube. Så lad være med at starte, ja. Men der er ingen grund til at starte bare for alle, at starte. Prøv at høre, alle der sidder og ser med, og alle dem, som der kommer til at se den her livestream på et eller andet tidspunkt, til alle sammen, I skal bare lade hjernen flyde lidt, og så bare ikke være bange for at lave en video, der bliver lort, fordi at det er den lorte. Første. Det er den... Man skal starte et sted. Det er faktisk min mest helt video, min første.
Jamen det er stor respekt. Altså fedt et eller andet sted. Sådan er det ikke for mine. Det var sådan en burgervideo, jeg lavede. Jeg kaldte den Burger King Coupon Challenge. Der var ikke nogen, der havde lavet den i Danmark, så jeg tænkte, nu prøver jeg at lave den. Og så lavede vi den, og så kom den op, og så tænkte jeg, wow, 700 visninger på 3 dage. Og jeg tror, fordi jeg skrev Burger King, var det også derfor, det gjorde det. Det har meget at gøre med, hvad man skriver nogle gange. Det skal lige siges. Jeg synes, den video er det mest største gang lort, jeg har lavet. Yes, men yes. Du skal jo starte et sted jo. Det er så, vil sige til jer. Er det faktisk... Jeg synes lige, hvis jeg må sige, det er crazy, indtil nu her. De første 100 videoer af læringsperioden. Lige for sig. Fuldstændig enig. Jeg vil sige, 100 er måske endda... Undermineret. ja, hvad skulle jeg sige? Altså, jeg er faktisk lidt ked af, at jeg siger det, fordi jeg tror, jeg lige er kommet op på min nummer 100 video. Jamen, jeg skulle sige, jeg tror ikke, jeg har rundet de 100 endnu på mine. Ups. Er du det? 146. Jamen, du har vel ikke oplevet dem alle sammen, men... Jeg tror faktisk, jeg har 146. Er det på den danske, eller er vi ude i nogen lande? Det er egentlig jeg mener faktisk, jeg har 146 på min, men nu er jeg faktisk selv i tvivl. Det kan godt være, det er 136, 126. Men jeg mener, jeg er deroppe omkring et ungefær et eller andet sted. Ja, men det er vanvittigt, så har du virkelig haft opluft virkelig meget, du har. Jamen, jeg har været i gang i 2017. Jeg vil sige, det sjove er så, jeg... Det var det, jeg startede også med. Hey, ja! Dusch. Og det er så her, jeg så kan komme med den der gamle mand, som er der om et eller to år har været på YouTube i 10 år. Det viser bare, hvordan tingene er. Man gør, hvad der er plads til i ens hverdag. Man gør jo ikke, man skal ikke lave det, fordi at du ikke tid til det eller overskud til det, fordi så bliver det noget LORT. Ja, og det skal du ikke. Du skal lave det, fordi du har tid til det, fordi du har overskud til det, fordi du har energien til det, fordi du har drivet. Ja, løjse, Lennart. Og så blev Brian helt stille. Der blev afbudt, og der blev banden. Undskyld. Jeg går lige i seng. Godnat. Undskyld. Jeg tager tråden, men der var noget med passion og noget. Ja, men jeg vil så også give Chris det, når det sådan cirka, altså ikke et fakt bare understreger, at der går til tid. Det vil give helt ret i. Altså 100, det er ligesom, der er ligesom alle de der dårlige nogen med os, at det er, at man skal være faldet af hesten, hun. Jeg tror 100 er bare sådan et tal, man sådan siger, fordi... Slynge ud, ja. Altså dejligt stort, ja, at det er sådan... Det er uopnåeligt. Altså... Ej, det er ikke uopnåeligt. Men man skal... Det var en joke i sig selv, når han sidder med 100. Altså, vi kan jo tage en, hvor han har styrtende forseer og visninger og subs ind. Det er min kammerat Jesper, tidslinjen. Jesper, han har ramt et eller andet. Han har ramt noget, som folk gerne vil se. Unge piger og unge drenge vil se, og det er udspring. Det tror jeg også, hvis Svante vil give mig ret i, hvis man kigger på, hvad Jesper han laver. Han laver det, folk de gerne vil se lige nu. Jeg vil sige, det er det, jeg synes, der er... Mainstream vil jeg ikke gå. Ej, han er ikke mainstream. Han er ikke mainstream. Han er det, man kalder newborn YouTuber. Altså, jeg vil sige, han... Ja, det er så. Det er en form for YouTuber, som der, hvad hedder det, kommer ind i det her game her. Han har været den, jeg har selvfølgelig. Men udspring, det er der jo ikke nogen, der har lavet. Der er ikke nogen, der laver udspringsfeature. Han har ramt en eller anden kerne af noget, som... Jesper Nordland. Ja, yeah. Det er rigtigt. Jesper Tidslinjen. Ja, men jeg vil sige, han har ramt noget af det. Okay, når du har været? Subscriber, tror jeg. Subscriber er han til dig? Jo. Wow. Ja, jeg vil sige, noget af det, jeg synes, Tidslinjen har gjort rigtig godt, er, at han har fundet en niche, som ikke er set før. Plus, at han så har blandet nichen med reelt at have talent inden for området. Fordi det skulle sige, det der rigtig ofte kan blive problemet med nichekanaler, som omhandler et eller andet meget, meget, meget specifikt. At det kan meget hurtigt blive snævert, men hvad jeg vil sige, at han så formået... Det kan godt være svært at blive ved med at finde noget nyt at filme, noget nyt at blive inspireret af. Aften Lokke. Tænker jeg bare, ja, det frugter jeg. Lokkeanden er herinde nu, mand. Ej, Lokkeanden. God aften, du kommer ind midt i en samtale om... Det kan vi måske sådan lige... Vi kan lige resumere. Vi sidder og snakker om, at... Man kommer med et rigtig dårligt ordspil. Hvad? Ja. Jeg tænker, om vi skal lave en rapport. Ha, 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 ha. Hvornår kommer der egentlig en ny video ud fra Lokkeanden, hvor der kommer YouTube-ugen, der gik? Det tror jeg er et spørgsmål, han er rigtig træt af. Det ved jeg ikke. Jeg synes faktisk lige, vi skal holde os til hvad med en opsummering af, hvad der er foregået. Jamen, en opsummering af. Og skal vi starte helt fra starten, så har vi forsøgt at spille Spyfall. Det gik meget blandet. Det gik i G og var op ad bakke. Nå. Man kan sige, at der blev mobbet over en film, hvor han kan sige Det er hvad hedder han egentlig til efternavn? Den kan man ikke lige tvinge ind over, ligesom de to andre. Da vi så skrumpede lidt ned til Barbara også, så tror jeg egentlig, at det var den gode... var det Crazy Dane, der startede det hele med os med et spørgsmål om, hvad der egentlig var vores motivation? Og derefter Han gik til spisen. Nej, det var No Guns. Ja, No Guns. Han gik til spisen, men han kom der med et spørgsmål. Var det ham, der... Den her samtale, mener jeg personligt selv. Og så kom Crazy Dane med et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Det var budskabet, vi blev kommet ud i. Hvad er vores budskab? Jamen altså, det har vi jo sådan
det har vi været over. Men altså, Svende han sætter lige tegnet op. Ja, så jeg skulle sige, det var det der, som ja, det så rullede hele den her... Yes, og vi samler stadigvæk penge passions, ind. Vi samler stadigvæk penge ind. Det kan være, at vi kan få Logan til at... Logan smide noget, og smide noget love rundt omkring. Smide noget love inde på hans Snapchat eller et eller andet og sige, kom ind i Galaxy. Kom, Moller kigger på mig. Moller! Skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan få Rockby ind, så kan vi lave det der Rolf og Rolf, eller hvad fanden det var, det hed? Rolfi. Molvi. Molvi. Det var Molvi, der får det ud. Eller Moller, ja. Nej, Rockler. Rockler, ja. Rockler. Rockler eller Molvi. Blækket tomater. Ham, der sidder ved siden af mig, er det Danish Brumbass. Også kaldt den danske Brumbass, der jeg har. Dos Toros, Los Canales, Jesus. Og ham der, som er skudt ind midt i det hele, det er... Ja, Svante Brink, og det er vores formand for den her fine forening, vi er medlem af, som hedder Galaxy. Hej Nils. Ja, hvordan det er gået? Fantastic. Thomas er smuttet. Og Skeptiket, han tog med frugede hjem. Eller videre. Skulle til at sige, hvis de opdateringer, jeg har, så er der ikke sket det helt store. Hvilket også vil sige, at de der drinkskort, vi skulle have givet ud på 3 kvarter siden, der har ikke rigtig været nogen at give dem ud til. Det er godt nok givet at høre. Det er ikke nogen af dem, der er tørstige nok. Nej. Kan vi ikke få nogle donationer? Jeg skulle også til at sådan sige, har I nogen sådan tidsudsigt for, hvor længe I tænker, vi skal blive ved? For jeg begynder så at blive lidt smule sulten i for sådan. Ja, jeg er sulten, den er stille. Ja, altså, vi kan da godt ringe efter en pizza, og så kommer lige og knalder den på bordet, så kan vi stadigvæk sidde og inhalere og snakke med jer. Den er ikke set komme, hva'? Det kan man altså godt. Vi skal bare lade være med bøvesejere, hvis man kører. Ja, jeg tror bare. Tillykke med de nye bukser. Ja. Bare den kører. Åh, nu skal jeg se. Der er jo et skønt klip fra... Det må være Nordic Award, det sidste Nordic Award, hvor det er, at jeg interviewer Lennart om, hvad han har på. Og jeg skal til at sige, jeg kan ikke huske, fordi der var et eller andet, der er Lennart ekstremt specifik om, at han kun går i, og nu er jeg så i tvivl om det er bukserne eller skjorten, hvor han kun går i et bestemt mærke. Og jeg kan finde klippet. Kan det postes her samtidig, eller er det lige overkanten, eller? Jeg kan sagtens postes her samtidig. Så nu prøver jeg lige at finde... Jo, jeg skulle til at sige, det er også fordi, jeg sidder her lige samtidig og forsøger at finde det klip med ja, Lennart. Jeg forsøger bare lige at få ham der herren derovre ved siden af LVM til at lave noget... Ja. Se lige at komme til live og så fortæl... Reklame! Hvem er det, vi forsøger at reklamere på? Jo, jeg har fundet klippet. Lad os så se det, bro, man. Jeg skal lige have klippet til den rigtige scene. Vi har fanget Lennart Lundstrøm her, vinderen årets video. Han siger ja. Nogle tjoks og fidget. Hvordan er det? Fidget, goes around. Jeg vil gerne sige undskyld. Ja, tak. Jeg tror, det er mig en skyld, at du har vundet. Jeg tænkte det nok, altså... Men hvordan, du er jo lidt en stemmesluger i år. Du har vundet årets video, og så har du også vundet noget årets collab sammen med Chris Lane. Ja, det kan vi bare over. Jeg forstår det ikke, fordi jeg faktisk ikke laver reklame overhovedet på noget tidspunkt. Du er bare så god, at du, folk er ellevilde med dig. Fuldstændig ellevilde, og jeg ved ikke hvorfor. Skal vi have den her op, sådan man ikke kan se mit oplag? Okay. Men problemet er, så det ser du lidt lav ud. Sådan der. Wow. Og have den på, det ser rigtig godt ud. Det er bundet. Skal vi lave lidt fashion? Hvis vi lige... kan du gå igennem dit outfit? Hatten, hvor hatten fra? Hatten, den er faktisk fra Kreta. Ægte spansk hat fra Kreta. Og så hvis vi kører længere ned her, så har vi så en skjort. Hvor fanden er den her? Lindberg skjort med bløde her, og så har vi selvfølgelig denin her. Indenunder her, der har vi What the Fuck t-shirt. Og så tilhørende også Lindemann bukse. Plus så har vi Boras sko. Det er sådan set en, jeg går i. Okay, det var sko. Boras sko, hørte vi lige. Det var det. Så det vil sige, næste år, der tager du også års beauty og fashion. Vi fik Pop med Salt, og det var Boras sko. Det var det, jeg kunne huske. Jeg kunne huske, der var et eller andet specifikt tøjmærke. Men jeg tænker, vi runder så småt af her. Ja. Tusind tak for i aften, og tak for den ene smukke donation, der er kommet lige ind i podcasten. Ja. Du har så dermed scoret dig 2 billetter. Det er så simpelt. Så har du faktisk, Annika. Tillykke med det, Annika. Miss a goat. Tillykke til Annika. Du har vundet 2 billetter. Super! Nova Awards Show. Tillykke. Glæd dig til det, Fruged. Og vi kan se, at der kommer her fra Geden, at han skulle hilse og sige tak. Jamen selv tak. Jamen det er fedt, Fruged. Det er jo bare fedt, at du har en kone, der synes, at hun har overskud på den der krone øre, der hæver 100 dask. Bum, Carl, det er fandme i orden. Like direkte. Det er jo bare fedt, jo. Ind på Facebook. Det er bare fedt. Sådan der. Og så vil jeg runde af, som den store kliché, jeg er. Som formand, der sidder derovre. Og så kan komme over og sætte dig og sige det samme med os. Kom over og tage de sidste ord, så får han begge mikker, så der er ingen af os, der afbryder ham. Jeg fjerner mig lige herfra. Lige præcis. Herfra. Så tusind tak for i aften. Tak fordi I gad at se med. Tak fordi I havde tid til os. Ja, hold da kæft, det er jo alligevel 3 timer, vi har siddet og jukket det igennem. Det har været fantastisk i jeres selskab. Og hvad der er til at høre? Ja, 2 mikrofoner der. Jeg kan bare slukke den der, så det er meget nemmere at høre. Fordi så vil jeg sige tilbage, er der kun at sige, at husk, når du ser et stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud.
Sådan, det var simpelthen vores livestream, den er slut for i dag. Jeg tænker lidt, at det kunne være mega fedt at bare lige gå ind, og så hvis du eventuelt har nogle penge i overskud, så donerer et eller andet til ja, donerer BB, donerer til hvem? Galaxy. Lige præcis. Og hvad er det for en hjemmeside, I skal ind og besøge, der hedder også? Supernova. Bindestreg, ja. Award.dk. Lige præcis. Og der skal I bare gå ind, der er nogle masser links. Brumbassen der, Brumbassen. Og så er der The Brumbass, The Danish, og så er der den danske, og så er der og LVM og Svante Brink står her i ryggen af mig. Og de skal til at sige farvel, og det er rigtigt, jeg skal hjem over. Og de skal have noget at spise, og så skal der oven i købet livestreames på hans kanal her. Og der tilføjer han sig og hjælper med, så det bliver sikkert også en helt vildt hyggelig oplevelse. Men vi er dem, der er smuttet, og tak for i dag, og tak fordi du gad at se med på et mystisk møde af en spas art. Kan du hygge dig? See ya, take care, cheers, adios amigos, kap selv, moin, bye bye. Mega fedt koncept, du har det med, eller hvad hedder det. Så det er sådan, det er en følelse af, at du får følelsen af, at nu er videoen slut. The Danish Brumbass is going Danish. Sjov nok, det gjorde vi også på et tidligt tidspunkt. Nej, det er et kamera, du kører med, er det... Det er ikke det, det er videokamera. Nej, model Canon. Det er 6D Mark II. Hvordan var jeg kigget efter at kigge efter den her? Jeg ved ikke, om det er. Altså, det kommer an på, hvad man er, hvordan man ser på det, fordi der er mange diskussioner inde på de forskellige steder. Nej, det er masser heller ikke. Du skulle så sige, du brugte tid. Hvad sagde du? Jeg ved ikke. Og du står her og klarer video, hvor du er med. Gør det hurtigt, for jeg overstået. Twist den rundt om det benet på den. Ja, jeg får den rykket. Hvad for et ben? Bordbenet dernede. Det er en twist, at vi beklager meget. De vil sønge snakke med dem. Sådan der. Flyt sig. Det ser også meget fint ud. Der skete sådan der, nu tror jeg, kan man så se alle mand, har vi stadigvæk Brian med? På den måde, jeg havde sat den på, Svante. Det ved jeg ikke, det er bare, altså, vi kan konstatere sådan lidt.